Velkommen i Kan kære lytter. Du lytter til vanvittigt verdenshistorie. Altså, du kommer simpelthen ind her, hvor vi konkurrerer det lækreste fra historien. Ned i en magiterning og serverer den direkte ind i din mund. Og jeg ja. er din altid evige forcefeeder, Dustin Drywall, a.k.a. Alexander Janko. Og jeg hedder Peter Løde. Lige præcis. Den episode, kære lytte. den er bragt til dig for sidste gang i den her omgang i hvert fald, af vores øh, samarbejdspartner igennem jamen, en længere periode, ja. nemlig øh, Volt. Mere specifikt, fordi vi har jo snakket om, at Volt har jo ligesom, det er jo to, to dele af forretningen. Mm. Volt har deres egen butik, men de hjælper selvfølgelig også med, at du kan få fat i alt det fede fra de fedeste butikker nær dig. Uden at løfte en finger. At du skal løfte en finger faktisk. Ja, ja. Jeg skal sige, det er jo en mærkelig analogi at sige, at du skal løfte en finger, fordi det er faktisk det eneste krav, der er, mm. hvis du skal bruge Volts app. Det ja. er simpelthen, at du skal løfte din finger. Ja. Tryk lidt. Fordi, Og så skal du swipe. Swipe lige præcis. Konceptet er meget simpelt. Det er simpelthen, at du kan hidkalle de blå mænd, der juler afsted, de forbi en butik, du lige nær dig, som har lige præcis det, du godt kunne tænke dig. Du kan bestille ind på WhatsApp, simpelthen. Mm. Fra, og det er, jo, altså, det er jo alle de store, så det er sådan noget som menu, det er spar, mm. det er uh, lavkagehuset. Du kan faktisk også bestille fra 7-Eleven. Det, er har det, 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 jeg gjort øh, faktisk i den her uge, fordi at jeg sad ja, klokken halv ti om aftenen og havde lyst til snoller, og tanken var lukket, og centret og føtex og alt muligt omkring mig, det var lukket. Og jeg sad, jeg skulle bare, hold kæft, det skulle bare have en klikmix. Ja tak. <laughs> Men der skal, nogle gange også, så er den der. Ja. Som en højgravid. Og så ind, på butikker ind øh, og finde 7-Eleven og på øh, på Frederiksgade yes. i øh, i Aarhus få en sød mand til at komme med en pose chipper til min kone og øh, en klikmix til mig og så to smoothies vi kunne få om morgenen dagen efter. Ikke? Det er med med smart det der. Ja. Og jeg kan fandme godt forstå det. Altså, nu er jeg jo sådan en øh, nu er jeg sådan en landbo type. Ja, ja. Øh, og og det vil jeg trods alt ikke øh, tvinge de, de søde volt, uh, er det er også fordi de skal cykle 18 km. Ja, den er, den er stram, ja. vil jeg sige. Altså, det, er Pogaccia, der, der lige har taget sig et off-season job, som sådan en anden Heino Hansen, der kører rundt på knaller, men <laughs> han cykler simpelthen bare lige herud med, med sager til mig. Um, og det er en ting, jeg vil sige, jeg er faktisk altså, sådan gæl galoperende misundelig på mm. konceptet. Altså, og jeg kan jo huske det fra dengang, dag, altså, da jeg boede inde i centrum. Det der med, hvis den opstår, lysten ja. til et eller andet, og du bare ikke magter det, så er det bare pissfedt lige at kunne og kunne, altså med fire klik Få det du har brug for Inden for en overskuelig øh, ramme Kan man sige ja. Så øh, Og det kan Det kan Vold simpelthen hjælpe dig med Så gå ind på øh, På din App Store Bestil øh, Bestil Vold af dem Den kommer faktisk med det samme Det vil sige Der kører de lige så hurtigt levering Fordi den kommer direkte ind På din øh, telefon Og så kan du simpelthen øh, Slå dig løs I øh, alle de store supermarkeder Som du øh, Som du er glad for Ja det er fandme fedt Yes Så gå ind på Vold Tjek det ud Og tusind tak til Ja til Vold for at have Sponsoreret Og øh, Kaste lidt glans over podcasten. Det betyder rigtig meget. Det er jo det, der er med til at holde podcasten gratis. Det er det, der er med til at sikre, at, at vi rent faktisk skal tage tiden ud til at skrive de her manuser og andre ting, som vi også har skrevet i løbet af det seneste år. Ja. Som, som ikke bliver en, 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 strålende forretning, men er sjovt at lave. Ja, det er fordi det vi, har jo, vi har skrevet en bog. Det har ja, vi, vi. har talt om den et par gange. Men, vi har lavet en øh, bog. Men den er jo faktisk færdig nu. Den udkommer øh, den 1. december. Det gør den. Øh, det er i hvert fald derfor, at den er tilgængelig. Så kommer den højst sandsynligt i butikkerne kort tid efter. Uh, men den kan allerede nu forudbestilles. Hvis du går ind på WWW.andvitalhistorie.bk, så trykker du BOG. Precis. Så kommer du ind til kan du læse lidt om, så trykker du forudbestillet og så kommer du ind, hvor du kan få ud og bestille den. Det er sådan, internettet virker. Very nice. <laughs> øhm. Og vi lige forklare, hvordan apps virker. Så på den måde så... Altså. Jamen det er fordi, vi har også nogle ældre lyttere, der kan det være lidt svært. <laughs> som mormor, når du skal købe <laughs> den. så kan... skrive til Peter for helvede. Altså, han, det kan han hjælpe med. Nej, men det er en samling af 50 små historier, som man kender, så man kender det lidt fra podcasten. Altså sådan nogle skøre begivenheder fra, fra verdenshistorien. Nogle af dem kender du faktisk direkte fra podcasten, fordi der er no greatest. Ja, er det Greatest med. Hits med, og vi har faktisk, uh, altså, vi har taget nogle af dem, som vi ved, at lytterne er rigtig glade for. Mm -hmm. Vi har også taget nogle, hvor vi ligesom kunne give en lidt anden kontekst, give lidt, uh, lidt andet, uh, som ikke er med i podcastepisoderne, hister her, små detaljer. Men vi har selvfølgelig også prioriteret, at der skulle komme en masse nyt ind, så jeg tror, at det hedder sådan, lige under en tredjedel af hvad man siger, gamle historier, så to tredjedel af nye ting. Mm. Og jeg tror, at det vi har tænkt med det her, det er jo selvfølgelig både at få et fysisk produkt, men i det hele taget også bare for at få det der med når lytterne de skal forklare folk, hvad fanden podcasten går ud på, så kunne det jo være meget smart, at man lige havde en bog. Kunne ja. sige, det er det her, bare længere. Så nu kan du give en podcast i adventsgave, eller i mandelgave til jul. Er det ikke fucking fedt? Jeg synes, det smarteste øh, uh, salgspits, det var det, du selv har skrevet på bagsiden. Det er jo dig, der har formuleret det. Jeg synes, det er fantastisk, det der med... Det her det er en gave, du giver til vennerne, hvis du, du gerne vil gøre klogere, og fjenderne, du gerne vil gøre dummere. Altså, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er meget sigende for, for det hele mm. øh, Altså det er ingen øh, essensen af Så af, uanset hvem det er i dit liv derude, så, øh, så er der sådan en grund oh, til. den altså koster faktisk... Øh, 150. 150. kroner. Det synes jeg... Altså, det skal, man, altså igen, jeg skal jo ikke sige, hvad jeg synes er billigt og dyrt, for det er jo ikke mig, der skal købe den, kan man sige. Men, men sådan, jeg, da jeg fik den i hånden, vi har diskuteret pris rigtig, rigtig meget, og vi har ligget et sted mellem sådan noget 110, 20, 30, op til 200, 250. Og da jeg fik den i hånden, der tænkte jeg, okay, 150, det, det, synes jeg faktisk er en færdig. Del. Det altså, synes jeg det også. Jeg en, synes, det er en, jeg synes, den er blevet rigtig lækker. Ja, øh, det synes jeg også. Så øh, vi håber, I har lyst til at gå ind og forudbestille den. Der er jo 500 af jer, der allerede har gjort det, ja, kan man sige. Hvis man forudbestiller den nu, så har man den den, den 1. 1. eller 2. december, efter hvor hurtigt posten det lige er. Ikke? Ja, det er, jo ikke, det er jo ikke voldt, så på den måde kan man sige, så inden den 24. der kan du være sikker. Ja, men øh, vi skal have noget øl i glasset. Det skal vi. Nu har vi, øh, nu har vi talt øh, ja, både det ene og det andet. Øhm, det er sådan lidt, øh, nu, nu plejer vi at køre fan eller fancy, det er ikke så fancy i dag, Ej. men det er fan fra ja. øh, Ida Weinberg øh, falconer fra Ørbæk, en, en New England IPA, ja. og så har vi en, en lille hvad hedder, chokoladestavt med oh. nitrogenkarbonering fra amerikanske Rogue Brewing. Okay. Hvad har lyst til? Noget, oh. noget øh, Det, de, de lyder, de lyder, sindssygt avanceret, det der Rogue, men, men, men hvad Nitro, det lyder som sådan noget fra Fast and Furious. -filmer. Det tror jeg også, det er. Ja. Det er nos, der er nos nede i den. Ja, jeg er ikke lige i nos-humør i dag. Du er ikke lige <laughs> Perfekt, mand. Hold op. Så får du noget falconer her. Yes og det var Ida, Weinberg. Weinberg, ja. som har øh, altså generø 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 generøst, generøst øh, lidt øh, lidt øl igennem. Øh. Hun har genereret øl simpelthen, øh, som en anden Jesus. Ja, præcis. Ej, hun har simpelthen skænket øl igennem, øh, hvad man sige, en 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 form for hvad kan man sige pakkeservice. Så hun skrev til mig i sidste mm. uge øh, vil jeg gerne have noget øl? Og så tænker jeg, ja. Og så, så fik jeg en pakke inden løren i Mm. Og så var jeg den her... Det er flank. man er næsten ligesom voldt, Det er, ja, præcis. Det er bare noget mere effektivt, for jeg skal ikke til at downloade appen. <laughs> så det er jo meget smart. <laughs> Nå, men øh, det er simpelthen en New England IPA. Skål. Skål. Dufter dejligt frisk. Der er en, en falk ud på. Mm. Dejlig mild. Den slår sgu ikke nogen ihjel. Der er jo ikke, den er ikke så bruset, et, et, som, jeg, som jeg ville tro. Altså, øh, men det, døst. er er en punch. Jeg synes ikke, det, det gør noget. Jeg vil sige til sådan en, det her ikke også, for mig, det her det er sådan en cross café og nachos øl. Ja. Altså det er det. Ja, ja. Det, og, det, det, og, det, og det, der det er der ikke noget vejen med. Øh, jamen jeg skulle lige sige, it's kind of my favorite meal. Ja, i ja, hvert fald, det, er chips med ost. Det, og det er, en af de, det er en af den type måltid, jeg får flest af, så det skal man jo ikke helt på. Altså, nej, nej. Så, øh, så tusind, tusind tak for skinken. Det er jeg sindssygt glad for. Ja. Og øh, nu vil Nachos jeg... er jo bare lasagne med hårde plader og kylling. <laughs> Du har en historie med, Peter? What the fuck, dude? <laughs> Den historie, jeg har taget med i dag, det er, det er faktisk et vaskeægte lytterforslag. Et vaskeægte lytterforslag? Et vaskeægte lytterforslag. Nemlig et, som er foreslået at catche Irene Møller 1000 tilbage i februar 2020. Og det ved jeg, fordi at vi jo har sat din kone til at gå alle vores forslag igennem. Altså alle beskeder, vi nogensinde har fået, og så arrangerer vi et Excel-ark. Og jeg vil sige, sådan i, i, i rundtale, så er vi oppe på, jeg tror, vi er over 4.000 beskeder nu. Ja. Altså og, og det er altså ikke bare besked. Jeg tror i hvert fald over 3000 individer. Mm. Så så det er noget at arbejde. Ja. Så jeg ved ikke om du lytter med stadigvæk du ude men jeg håber det har været ventetiden værd. Men skriv til os, for I, så sender vi en mulepose din vej, og faktisk yes. så vil jeg lige smide ekstra lige oveni. Uh. Fordi da du sendte det her forslag ind i sin tid, så smed jeg den på sådan en prioriteret liste, som jeg kalder for virkelig gode historier. Original. Så altså, Peter Sommer helt ja. bare på podcast. Ja. Uh, og det er sådan ironisk, fordi det er virkelig dårlig historie, mm. uh, <laughs> Men det er den samme liste, som jeg også kiggede igennem, da vi skulle lave vores bog, og finde historie til den. Ja. Så den her historie er også en af dem, der er kommet med i bogen. Nå no, for fanden. Uh, så Katja, jeg, jeg vil gerne smide et eksemplar af bogen med oven i den her mulepose. Uh. Så du får lov til både at nyde historien i podcastform, mens du uh, flasher din, uh, din nye mulepose, men altså også i bogform, når du skal ud på tynden. Og det, det er bare for at sige, har vi skrevet en bog primært for, at vi kan have den til at ligge ude på lokummet? Det vil jeg bare lige sige, ja, fordi jeg vil sige, at min æstetik og mit valg omkring mm. den bog, det har handlet om, det skulle være en coffee table book, men, men for, for, ikke så fancy, den kunne være på et coffee table. Det skal være den flotteste bog, du har ude på lokum. Ja. Det er den, der ligger ovenpå den der stak illustrerede videnskab og emmeblade, som af en eller anden urensagelig årsag har ligget der. Eller magisterbladet, mm. eller hvad fanden du nu får dansk betal. det, er, det, det er der, den skal, den skal være med til at fancy dit lokum. Det ja. er det. Og hvis den er også, den er også pæn i borgerjolen. Men vil bare sige, at min ambition har været og sørge for at fancify dit lokum. Ja, lige præcis. Altså, Kære det var det, vi joke meget med, at vi gerne ville lave en toiletbog. Men det. Øh, hvis du skriver Katja, så, øh, så er der også en bog Så, så er der i hvert fald en bog også. Og den okay. har ikke været okay. på nogen af vores toiletter. nej, den kommer frisk fra trykken. Ja, ja, og ikke <laughs> den tryk. Nej, <laughs> ja, det er også for meget. Ja. Nå, men nu, øh, du startede faktisk episoden med at sige, oh høj, Og ja, det, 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 er faktisk sjovt, fordi det relaterer sig lidt til, at vi skal tale Nå, om i for i dag. Hele fordi vi skal kaste os over et emne, som I ikke rigtig er dækket før i podcasten. for fanden. Nemlig pirater. Ej, ah, det er <laughs> jo ikke gøje. Er det der skal ske nu? Ja. Yeah. Hey, hvor hyggeligt. Are jeg er ready. <laughs> det er eddermame også en møde, om du tager nu af her 292 <laughs> episoder ind i podcastens historie. Ja, yeah. vi har ikke lavet... Pirates, en what en the fuck vi is that? Vi ikke lavet en eneste pirathistorie. Ja, ah, det er sindssygt nok egentlig. <laughs> ja, det, altså, og det, det synes jeg jo er kontinuerligt fantastisk, den her podcast, det er, at vi kan være altså mange, mange, mange episoder inde, og stadig er der nogle emner, vi bare ikke har rørt. Ja, Det, jeg ja. kan I godt lide. Det det synes jeg er, også men nu tager du den møde om. Ja, og vi skal med en mega sej kvinde på hendes rejse fra et bordel i Kantong, apropos øh, mødom. Yes. i Kina, til at blive en af de helt store spillere på de syv verdenshave. Det er nemlig historien om piratdronningen Qin Shi, der blev verdens mest succesfulde pirat på et tidspunkt, ved egentlig måske at give branchen en god kvindelig indsprøjtning. Uh, og jeg vil lige sige, at det er ikke kun er Katja, der vil høre den her historie, fordi det også det har været en af de mest efterspurgte historier overhovedet. Øh, fordi vi satte jo din kone i gang med at lave den her liste, også fordi at vi skulle lave vores by-request-tour, hvor vi yes. laver det mest efterspurgte. Der er også billetter derude. Så nu, der kommer meget reklame ind. Ja. Men, øh, men øh, der skulle vi jo ligesom trække lod, og der var ching si også med i opløbet. Ja. Så det er bare for at sige sådan, at så røg den ligesom af den liste, så røg den herover. nu laver vi den. Og ja. den er også med i bogen, så køb billetter til det hele. Det kan prøve at få at sige. og spis vold. Køb, køb vores lort og støt os på Tia, Sætland og alt muligt, altså gør noget. Ja, men uh, Chicken -Chi var ikke altså hurtigt nok til, til at blive trukket i den her lodtrækning, som vi lavede live på, øh, på, på Twitch. Så vi får glæden af hende i dag, i stedet for, og tak til Katja og alle andre, der har gjort os opmærksomme ja, på, på den her historie. Jeg tror det er en 15-20 stykker, faktisk. Ja. Vores historie starter i 1801 ombord på det, der hedder en blomsterbåd. Yeah. Vi er i de sydligste egne af det kinesiske rige i den provins, der hedder Guangdong. Uh, og en blomsterbåd, det kan godt lyde meget idyllisk, som en form for Jesper Hus. blomsterpark Blomsterpark at træstammerne i Djurs sommerland. Ikke? It's a whorehouse. Ja. Yeah. Fordi det er et sted, hvor det er helt andre afblomstninger og en helt anden form for ikke? Det er en skødok i det. Ja, ja. Fordi en blomsterbåd det er bare et pænt ord for et flydende bordel. Altså et sted, hvor man har taget konceptet vandseng skridtet videre. Ikke? Du kan blive vandet, mens du ligger i sengen. Ja, ja præcis. Åh, oh, du ved. Nej, men jeg falder over bord lige før. Altså. <laughs> Som man siger. Ja. Ombord på den her båd, der arbejder der flere kvinder, der stort set alle sammen tilhører det, der hedder tankerfolket. Og det er sådan et minoritetsfolk, som tidligere boede i Guangdong og Hongkong, men som efterhånden er blevet assimileret til bare at være en del af Kina, øh, og også er blevet undertrykt en hel del af, af det kejserlige øh, dømme. Altså det, man kalder dansk assimilation. Ja, ja. Gør, som vi fucking siger. Ja, ja, ja præcis. lige præcis. Fejre jul, men du får ikke noget julehjælp. Ja, nej, nej, kan, du kan. nej, præcis. Nå, ah, fedt nok. Ja, og, ja. og ud over kunderne i det her foretagende, som er mest af sådan handelsrejsende og sømænd, så er det altså også så det er det kun kvinder, der er, der er, ombord på den her båd. Og som jeg forstår det, så fungerer mange af de her blomsterbåde også på den måde, at det er sådan en form for... Der er sådan en søstersolidaritet mellem de arbejdende kvinder, hvor de ligesom hjælper og støtter hinanden og splitter profitten sådan nogenlunde ligeligt øh, okay. mellem hinanden. Det lyder jo skrækkeligt. Altså det, det, der lyder jo lidt fint i et, altså et hav af puha. Ja. ja, ja. altså, og det er jo det der skrækkeligt. Ja, fordi de er jo stadigvæk... Øh, i, de er jo stadig i, sexarbejdere jo. Ja, ja. Og, og, et undertrykt folk. Ja. Så den er ikke, det er ikke en fed kombi. Nej, men man kan sige, de har, bor på en båd og og øh, bor i sådan en feministisk kollektiv altså. Åh oh, men det er mere bare hvad der lige betaler regningerne. <laughs> men selvom alle kvinderne er lige så er der en af dem der skiller sig lidt ud, nemlig Chingxi. Og jeg vil bare lige sige at Chingxi er et ud af mange navne som hun har. Æh, for hun, hun blev faktisk født Shi Yang som jeg forstår det. Ja. Øh, men det er sådan, at man med kinesiske navn tit har anglofiseret navnene, og hun skifter også navn flere gange, i takt med, at hun bliver gift, og hun får alle mulige forskellige titler, og sådan noget. Så det har været lidt svært at arbejde med kilderne, fordi det er lidt ligesom at arbejde med Tolkien, hvor man også skal vide, at Mithrand og Gandalf er den samme person. Ikke? Ja, og på hvilket tidspunkt er hun hvem? Ja. Altså, hvornår er det, hun er Dustin Drywall? Det er det. Præcis. Lige præcis. Så ting det er ligesom et navn, hun først formelt får senere, men jeg har valgt at bruge det herfra, for ligesom at, at prøve at gøre det nemmere. Skabe noget coherence. Det er det. Og jeg ja. har gjort det med mange navne, så hvis man går ind og prøver at læse op på den her historie, og oplever, at de hedder noget andet, så det er det altså fordi, at kilderne de bruger forskellige navne, og nogle gange skifter de dem også efterhånden som titler. Det er meget forvirrende. men man ved ikke så meget om hendes baggrund eller hendes opvækst, men hun er sandsynligvis født i fattigdom, som mange andre tanker og er blevet tvunget ud i sexarbejde for at understøtte sin familie økonomisk. Ja. Men af øh, stedet, hun sådan kunne ende i den her branche i Kina i 1800-tallet, så er sådan et sted, som sådan en her, det er ikke det værste sted, du kan være. Øh, og Cheng Si er også en af pigerne, der har det allerbedst ombord på den her sexbåd. Fordi hun er 26 år, hun er hurtigt blevet kendt, øh, kendt øh, der var lige hvis i hun er forkert, hurtigt blevet kendt blandt kunderne og i lokalområdet på grund af hendes skønhed og hendes elegance. Nå, okay, jeg tror det var, fordi hun var en devil. Nej, og kæmpe jader. Ej, det også... <laughs> Men hun er også... Hun er også street center in the sheets. <laughs> yeah. Det kunne godt være. Ej, det er også skrækkeligt. Fordi det er jo joke på bekostning af sexarbejde. Det er faktisk ikke i orden. Men for fuck's 6, altså, det er sgu da skrækkeligt, det der. Yeah. Men, det, men, igen, du får da bare til at lyde som om, jamen altså, hun hygger ja. sig. Er en træls situation? Ja, ja. Det er da okay. Ja, ja. Åh oh, jo, men for helvede. Ja. Men hun er, hun er både berømt øh, for sin gæstfrihed og berygtet for sin humor, som de siger. Okay. Øh, blandt de her kunder. Fordi en del af hendes arbejde er ikke kun det seksuelle. Altså, det kan også bare være at være været inde for en sømand eller at give kvindelig selskab i alle mulige henseende. Så ja. er der er også et element af sådan noget sugardating ja, Øhm, og der det er hun kun gråzonen prostitution. Bare roligt Ja, ja det, er det, det er jo ikke rigtig prostitution. Det er bare sådan noget, der foregår. Det er bare sådan noget, hvor jeg får penge for at være øh, ja, det er bare sammen sådan, med dig og skal være på en bestemt måde. Ja, hun har sygt mange håndtasker. Øh, ja, se, okay. Men ingen kontanter. Nej. <laughs> <laughs> øhm, men hun er altså kendt for at være imødekommende, men heller ikke bange for at joke med de her mænd og prikke lidt til dem. og sådan lidt singers. Ja, sådan okay. på, på en drillende fæson, ikke? Og alt det her det har gjort Ching-Chi meget eftertragtet ombord på det her flydende bordel, og rigtig mange af hendes kunder, det er folk, som er relativt højtstående, som specifikt efterspørger hendes selskab. Ja, ja. Folk, som er rige handelsmænd, eller skibskaptajner, eller militærkommandører, eller sådan folk fra Kajsons Hof, eller sådan noget. Ja, Så ja. de synes, hun er fed, men mest på teambasis. Ja, men det er også mere en gæst, hvad hedder Sex der gør hende eftertragtet. Ja. Fordi det er også ret velkendt, at hendes evne ud i Pillow Talk er like no one else. Okay. Fordi hun kan snøre det her mænd om sine fingre, når først øh, Akten. Akten er overstået. Og derfor så kender hun altså også mange af de her magtfulmænds allerdybeste hemmeligheder. Ah. Æ, og ved ligesom, hvad der rører sig i nogle af de, de her kredse, Det er alt fra forretningshemmeligheder til sladder og rygter og, og, alt muligt. Og alt muligt, som de her mænd, de, de ligesom deler, fordi de ligger med en våd plet på landet, og nu er der endelig nogen, der gider lytte til dem, ikke? Øhm. Jamen, det er, der, det, er jo der, du rent faktisk, fordi I har lige gjort et eller andet, og hun har lige bevist, at jamen, hendes intimsfære kan købes for penge. Ja. Så det, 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 låser ligesom op for, at man kan, man kan blotte sig på en helt anden måde. Mm. Øh, ja, det giver, det giver jo på en eller anden måde mening. Ja. Altså, det er, der er jo vist også en grad af terapi i sådan det der, altså... Ja, at, at de, nogen vil også bare gerne snakke. Det er jo i hvert fald en sætning, jeg har hørt mange gange. <laughs> I i sådan, de der sådan dokumentarer, man har set med folk, der arbejder med sexarbejde. Sådan, der er også nogen, der bare synes, det er fedt at snakke. Ja, yeah, og det er også mit indtryk, der bare er nogen, der kommer bare for at få et selskab, om det så er seksuelt eller ej, men også nogle gange bare for tal lidt om, hvad der foregår i deres liv og sådan Ja, ja præcis. Øh. Men de her hemmeligheder, det bliver jo så også noget, som hun kan sælge videre til andre kunder, der måske gerne vil vide nogle ting. Ah, she can weaponize it. Ja. ja. Du ved, Bjarne kommer ind, hun er sød og så gæstfri og meget og sådan, ja, ej, bliv lige putt lidt. Jeg vil sygt gerne høre med alle Excel-arkene, jeg arbejder med inde i centraladministrationen. Og, sådan ja, ja. og så i morgen, så kommer Claus fra skat, og så er hun sådan, ej, ved du hvad, jeg har hørt fra Bjarne i centraladministrationen. Tr nej, 30... nej, det gør jeg ikke, men 30 ved ja. så er den der. Ja, så får du sladeren, hånder, ikke? Altså, ja. Så her i 18... Ikke samtidig, så kan jeg ikke koncentrere mig. <laughs> nu skal du høre. Ja, ja, I felt D1, der står der, kan, kan skal du skal høre efter. Kan du lige, kan, kan du lige skrue lidt ned for hastigheden? Ja, <laughs> og så mangler der 40 millioner. <laughs> Hvad var det sidste, du sagde, det kunne jeg ikke lige høre? <laughs> Men her i 1801, der lever Ching Sias sådan en okay tilværelse for sådan en tankatøs, der, der startede i fattigdom og, og Altså, hun, hun dealer både i hvad kan man sige, Dirty Little Secrets og, og Dirty Little Secrets. Ikke? Nej, øhm. Hun kan lidt det hele. Ja, så på den her måde en form for original sex på en eller anden måde. Øh. Øh, ikke mindst fordi de har profilerede kunder jo altså også lægger god betaling, der gavner både hende og hendes kollegaer. Og fordi det er det der. Ja. De kører sådan lidt den socialistiske... Det er det. Og en af dem, der gerne lægger lidt ekstra drikkepenge i dosen, som man siger, det er øh, Xing en verdenskendt piratkaptajn. Æh, så man kan sige Han bruger lidt af sit booty På at skrue noget booty Æh, Ej, Han skruer ikke noget booty Han på, køber det ja, På ja. den her prostitutionspram Men Xingyi er faktisk En rimelig stor kanon Faktisk så er han En af dem, de største kanoner I havet omkring Kina For Xingyi Han kommer af en lang slægt Af pirater Altså hans far var pirat Hans farfar var pirat Og hans bror er pirat Æh, Og faktisk så løber, løber Den her morgenrum Så meget i årene At Xingyis søn Faktisk også er pirat okay. Eller nu siger jeg søn Søn og søn ikke? Hans søn Chong Po er faktisk ikke hans rigtige søn. For øhm. nej. Fordi Xing Yi, han er selvfølgelig blevet far på den mest piratagtige måde. Nå. Nemlig ved at kidnappe en dreng og køre ham til sin søn. Nå, ja, ja. <laughs> det er der også hedder en Star <laughs> Ja, præcis. Okay, sindssygt nok. Øh. Ja, fra tre år for inden i 1798, der har Xing Yi simpelthen kidnappet en 15-årig fiskersøn. Nej, det er også det er sent. Det er ja. smart, at det alt det trælse over. Ja, ja nu er du der, hvor han godt kan arbejde, ikke? Ja, ja. Men så har lige tvunget ham til at være pirat. Øh, og det er lidt svært at bekræfte, det er helt 100%, 100 er sandt, vil jeg sige. Men jeg fandt en historiker, der pointerede det her med at være pirat. Altså, det var ikke unormalt, det var noget, man blev heddet lidt ind i mod sin vilje. Altså, det er sådan, I didn't choose the pirate life, the pirate no, life chose, chose me. <laughs> og så er det alligevel, det lugter også lidt af sådan en Kaiser Palpatine-agtig ting, hvor det er sådan, du skal lige... Ja, ja, det er rigtig ubehageligt det her, men du skal lige ind i det. Giv, ja, ja. giv det til i tre år, det, det. Det. så bliver du min søn. <laughs> men Tjengi er, er altså gået i land et eller andet sted, har fundet sådan en teenage-dreng, der var i gang med at fiske. Så han spurgt, hvad, jeg? hvad siger du til at være pirat? Nej, helst ikke. That's the spirit. <laughs> <Sådan>. <laughs> Præcis. Og så Det er sjovt, det siger de også, når jeg røver dem. Men det lyder lidt som start scene til Guardians of the Galaxy på en eller anden måde. Men ham her sønnen, Chung Po, han viser sig faktisk at være en ret god pirat, og er hurtigt også faldet til i Tjengis ye's, øh, flod. flåde. Og derfor, så på det her tidspunkt i 1801, der er han også blevet næstkommanderende i Xingyis piratflåde. Af en eller anden grund, så tænker jeg også bare, at han er jo på det mest irriterende teenage-stage at dem så Altså, han er øh, altså skamfyldte hormoner. Mm. Og han er sådan en, lige den der alder, hvor man ikke gider at høre på sine forældres pis. Jeg tror, hvis din far, han er... Øh en, der for det første har stjålet dig, og for det andet er en fucking pirat, så tror jeg, jeg egentlig ikke, du kan tillade dig at være sådan Som om jeg gider at lave lektier, hvor det er sådan, ja, du kan bare lave lektier, eller så fucking, så stabber jeg dig. Ja, ja. style, du får den lige mellem øjenbrynene, mand. Så du laver bare de fucking lektier. og du skal ikke gå ned at du bliver af Det er øh, også for at klappe for øjet. Hvorfor tror jeg, jeg er klar for øjet? Det er nu heldig golden shower ulykke på en so blomstermål, jeg gider ikke snakke om. Ja, det. men det virker også på en eller anden måde som en ekstrem form for Stockholm syndrom på en mm. eller anden måde det der med sådan, at du kidnapper en og så indoktrinerer du ham ind til han er pirat, ikke? Nå jo. Men øh, måske så, øh, så er det også lidt fordi at Chingy og hans adoptivsøn i Gåsøen er blevet så tætte at Chingy han ligesom har siddet på en båd og tænkt, drengen skal jo have en mor. Nå, så han tænker, nu stjæler jeg lige en mor, eller kører jeg en mor? Ja, men det er sådan lidt uvist om det er det ene eller det andet, ikke? Eller det, det kan være, at han bare spørger pænt. Ja. Det kan også være, at han spørger pænt. Det er jo meget usandsynligt, at han spørger pænt. Han virker ikke som typen. Han slår mig ikke som typen, som lige pludselig får et, et, et blødt punkt, og sådan lidt, <hælde> Har du ikke lyst? Hvad siger du til at blive pirat? Det er ikke lige noget for mig. Det er i orden. <laughs> det er helt lukket. Det en god dag. <laughs> det skal man ikke til at ske. I hvert fald så kommer Shen Yi jævnligt hos, hos, hos uh, Qin Shi. Og det gør han angiveligt, fordi han er faldet pladask for hende. Ja. Nogle kilder peger på, at han er blevet forblændet af hendes skønhed og fascineret af hendes humor og hendes intelligens. Og så synes han også, at det er enormt fedt, den her måde, hun bruger viden og information som et middel på til at, at få magt på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og derfor så ender Shen Yi med at. Fri til Qingqi den her aften i 1801, hvor han igen opsøger hendes selskab, og hun siger ja med det samme. Ej, hvor fint. Ja. Og også... han spørger faktisk. Ja. I hvert fald i den version. I hvert fald i den version, fordi der er også andre kilder, der peger på, at han er knap romantisk. Altså, det er lidt mere business end det plejer. Ja. Øh, og at det her forslag om ægteskab mere handler om, at han vil bruge hendes viden og magt over hendes kontakter til at styrke sin egen position. Øh, Ej, vel, den pæne mand. Ja, jeg ved ikke. altså... Ja, altså han slår mig som romantiker, og han tænker, jeg kunne godt tænke mig et barn. Jeg tror, jeg vil være en god far. Ja, jeg er klar til at settle down. <laughs> det er ikke mange, der får et barn før, de får en kone. <laughs> ja. Nej, det er det sgu ikke. Også bare fordi hans, altså, nu er hans søn, som han har stjålet, er ved at flyve for redden. Mm. Det vil være på tide, at jeg får mig en kone. Jeg bliver så stille derhjemme. På båden. På båden, ja. Præcis. Ja. Øh, der var også lidt omkring, i kilderne omkring, sådan hvordan det her frieri, det egentlig foregår. Øh, for der er den her version af det, hvor Xing Yi er så altså forblændet af hende, at han ligesom frier til hende en aften på den her blomstbåd, men der er også den her business-version, hvor det er mere som business proposition. Og så er der en tredje version, der hedder, at hun ikke rigtig får et valg. Øh, simpelthen fordi Xing Yi får sin mænd til at, ja, at kidne op hende. Ja. Øh, og der er ikke rigtig nogen, der er enige om, hvad den rigtige fortælling er, fordi man ikke har nogen førstehåndskilder på det men jeg ved godt, hvad for en jeg tror på. Altså lad os bare sige, at vi har med en mand at gøre vis approach til familiefølelse i høj grad baseret på sådan en sikker overhovedet måde, <laughs> end det at rent faktisk at spørge folk først. Um, der er jo et eller andet sådan et centralt asiatisk land, jeg tror det er mm. hvor det er også, eller også, er det Kirgisistan, hvor den måde, du får en kone på, mm. det er, at du straight up kidnapper hende. Altså Borat-style. Ja, uh, okay. straight up. Og det er ikke sådan noget... Det, altså, det er noget med, at du, du lige tager den, du, du, du sender lige en sms til, til hendes forældre, ja. og får ligesom sådan en blessing. Okay. Men hun har ikke sagt ja. Okay, hvad siger I til, at jeg traumatiserer jeres datter? Det er, fjong, og det er og så kommer det er, den der thumbs up. Og jeg kan huske det, fordi Weiss lavede sådan en dokumentar, hvor de er med ja. til sådan et arrangement, og hun er jo... Altså, det er jo sådan noget med, at hun bliver jo kidnappet. Altså, de arrangerer det på sådan en WhatsApp-gruppe, mm. og så ud af bilen, og ind og en sæk over hovedet, og så ind i bilen, ikke? Og så... Så sidder hun og græder på bagsædet, fordi hun er blevet kidnappet. Og så ryger hvor, hun ind i et telt, hvor hej, manden, hvor manden han så får sit uh, wedding gown på, og begynder bare at drikke shots, Og så sidder hun sammen med alle mødrene i de to familier, og tudbrøler en 3-4 timer, skete, fordi hun vil ikke giftes. Så bliver de gift der, eller? Nej, men så får hun jo at vide, at jamen, du, hold nu op, tag nu lige det her tøj på, og sådan ja. noget. Så, så alle hendes lad man sige, ongler, hvad hedder, tanter og nu kommende svigermor og egen mor, og sådan noget, de er sådan, ja, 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 det kan godt være, at du er ked af det nu, bare roligt, det bliver meget værre, så, ja. så du skal bare sige, ja, det er fedt, det her. Okay, så der, det, det, er jo, det er jo voldsomt. ja, ja. Men der må også være situationer, hvor, du ved, der er kvinder, der bliver kidnappet, ikke fordi der er nogen, der vil giftes med dem, men hvis de så... Der er jo kvinder, der bare går og venter på at, at, at blive gift, og hvor det er en stor delt. Så der må være nogen, der, må være nogen, der du ved, bliver kidnappet, og så er sådan, uh! Sådan, mand. Og så er det bare den. så sygt. <laughs> Sindssygt. nej, nej, nej. nej. Ja, vi har reelt kidnappet dig. Ja, vi, precis. vi er gissetager. <laughs> ja, Præcis, så Nå, no, no, du, troede, du skulle giftes. Nej, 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 jeg, jeg tager dit fucking ansigt på som hat. <laughs> ja. ja, det vil være frygteligt. Og det lort, det gik south. <laughs> really quick. Nå, ja, nå men øh, det, der i hvert fald er vigtigt at vide, det er, at uh, øh, til sidst ender med at Hun sige, ender med at, at blive gift til den her ægteskab. Ja. Pakke, uanset hvad. De bliver i hvert fald gift. Ja, det gør de. Ja, tak. Men hun har faktisk ikke nogen krav for, at hun kan sige ja. Det er, svært, altså det er svært at høre igennem sækken overhovedet. Ja, men hun har et ufravigeligt krav, nemlig at de skal have fælles økonomi. Uh, både hvad angår til uh, sin, uh, sådan private booty, men også med hensyn til ejerskabet over hans skibe og hans flåde. De skal dele helt Og det er fedt fedt Det er fedt fedt Og det er hårdt nok. Det er, det er sygt nok et krav at komme med igennem, altså igennem en ladesæk, mens du ligger på altså hans første kommenterende skulder. Ja. <tryk> Hey, det er skidt det er fedt nok. Okay, det er fedt. Ja. Især hvis han siger ja. Jamen, det gør han. Okay, hårdt Og nok. samtidig så smider hun også lige en ekstra ind, fordi hun vil også lige have fælles forældremyndighed over ham her, Chung på Ham her, den kidnappede dreng. Jeg skal bede om fælles forældremyndighed på den her 18-årige knægt, du <laughs> ja. har sjålet for tre år <laughs> siden. Som års. form for meta stockholm og den kone, du har kidnappet, forlanger at få lov til at få over den søn, du også har <laughs> kidnappet. okay, ikke? det er en sindssygt... Altså igen, vi har Rehnbue familie i København, hvor man tænker, det er alligevel Spændende. Ja, Det her, det er lige myet over. <laughs> sindssygt ja. Men øh, det går Xingyi med til, ja. og dermed så får Xingyi øh, Xi, altså formelt kontrollen over halvdelen af den her pirat fået øh, krav på 50% af alt råd og sådan en fornuftig 7-7-ordning over næstkommanderende. næstkommenderende. Det er sindssygt det der. Og, øh, med det her ægteskab, så, øh, så får hun også sit nye tilnavn, Xingyi Sao, som hun også bliver kaldt i mange yes. af kilderne. Det betyder simpelthen Chinggis kone. Så... Øh, så vi holder os til Ching Chi. <laughs> Overpostmester Jensen. Ja, Jensen. <laughs> Fru-kaptajn. Ja, ja. Så har du jo også en identitet, det kan vi da høre på det hele. Ja, ja. ja. Øh, jeg vil lige sige, at det jeg har beskrevet indtil nu, det er sådan lidt usikkert rent kille wise Fordi okay. man ved faktisk ikke særlig meget om hendes liv op til det her punkt. Ja. Hvor... Men man ved, hun ender der. Ja, man ved, hun ender her øh, og ejer halvdelen af den her piratfod. Hele det her ophav på den her sexbrød og sådan noget. Er... Det er der sådan relativt understøttede antagelser øh, om fra historikernes side men det er ikke sådan, at hun selv har sat, sig ned og skrevet en hel masse ned omkring sit liv. Hun har ikke siddet der sådan, så gav jeg en hånd, så fik jeg en tæk øh, over hovedet, og den tæk, der mødte jeg som en adoptiv søn, som også lige var blevet kidnappet. Ej, rigtig spændende. <laughs> øh, så det er mere for sådan at sige, herfra der er kildemateriale væsentligt mere underbygget. Okay. Øh, nok fordi hun nu pludselig er værd at skrive og tale om, fordi hun er gift med en relativt notorisk piratkaptajn. Ikke? Ja, yeah. ja, Og måske skal jeg lige nævne, at den måde, som Shen Yi er blevet sådan en stor piratmakker på, Øhm, også at man kan få en idé om, sådan, hvad er det for et foretagende hun er kommet ind i Ching -chi ja. her. Ja. For Chingi, han har lært rigtig meget af det, han ved om pirateri fra sin fætter Chingi. Chingi, mm. øhm, -chi. og Chingi, Chingi, ja. Ja, tak. Og Chingis selv lavskibe. Chingi har tjent i Shingis øh, flåde, ja. øh, mens at de, øh, de var ansat som kaber for dynastiet i Vietnam, der hedder Taishan-dynastiet. Okay, og, så, så lovlig pirat? lovlig pirat, ja. Øh, og de seneste 30 år, der har Thaisondynstid ligget i åben krig med sådan en gruppe oprør, anførte dem, man kalder for brødrene øh, der ligesom ønskede at tage magten i Vietnam. Så det er især i den her krig, at Cheng Yi og Chiang og Ki, de har de tjent som, som pirat. Øh, og her i 1802, øh, et-to stykker, uh -huh. øh, sådan omkring, at Cheng Yi gifter sig med Cheng der er ham her fætteren, Xiang Qi, simpelthen blevet henrettet af de her nienbrødre. Nå. Øh, og derfor har Xiang overtaget floden for øh, fra ham af. Og da det lykkedes de her Xiang Qi-brødre at overtage magten i Vietnam og installere en ny kejser på tronen der, så vælger Xiang altså at drage mod øh, Kina med den her flåde, som indtil for nylig har tjent det her forgangne øh, Tyson. Så, Dignesdi. så de har overtaget? Ja, i Og Vietnam. så flygter han? Ja, så flygter han til Fordi for Kina. Fordi han tænker, at de er lige nakket fætter? Yes, jeg har fået en det var fedt nok. Og men... jeg tror før var det mere sådan at han tager frem og tilbage mellem Kina og Vietnam Nu holder han sig kun i Kina. Ja, tak. Øhm, og derfor så er det også lidt det er en turbulent tid på de syv have som Ching Chi bliver piratdronning i. Det er derfor han har brug for han har brug for tanker, han har brug for en fast base, mm. altså en fast strategi, altså kranen du ved, altså kontroltårnet yeah. der, der lige kan holde, holde lidt hold styr på ja, det. Ja, også hjem. man lige kan læse af en gang imellem. Måske lige pisse i ansigtet for nogle penge. Nej, ja. det gør hun ikke længere, fordi Nej. nu er de jo giftet folk. Ja, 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 præcis. Ja, nu gør han det gratis. Ja, nu gør hun det gratis. Gør han det gratis? Ja. du antager det den vej rundt. Yeah. Okay, spændende. <laughs> den er svært. Du kan også lave, altså, du laver ligesom The Double Dutch Runner, men bare med tis. Det kan man også godt. Så altså, man så pisser en anden i hovedet samtidig. Jeg ved ikke, hvad Double Dutch Runner er. Ved du ikke det? Nej. Nej, okay. Jeg har aldrig været i Holland. Nej, okay. Jamen, det er, Jeg har været i Vietnam. <laughs> uh, de har den også Vietnam. Uh, det er sådan en bro-ting. Det var, bro hvor man giver hinanden sin, altså, hvor man giver sin bedste ven en hånd. Nå. altså på samme tid? Ja, hvor man skifter, altså hvor man ligesom... Bytter tjenester Skiftes til uh, Nej man skiftes ikke Man kører samtidig Simultant okay. Okay, Men så det så rører man ikke sig selv ah. Nej jo det, nej, Man rører Sin egen pæk Og så tager ens ven Fat i dit håndled Og så Styrer du ligesom Så er man ligesom majonetdukke fra hinandens hænder Okay Fordi så rører man ikke Ved hinandens penis Så er det jo gay <tryk> Nå men det er Sådan der Ja Men der er det lidt inspiration til jer Der går på efterskole Ja <tryk> <tryk> Eller jeg, der sidder i kollektivet og ikke ved, hvad fanden skal jeg bruge den her søndag morgen på? Ja, ja. men øh, det her oprør i Vietnam, øh, har lige pludselig gjort en hel masse pirater, som tidligere tjente som kaber, de nu ikke længere har den her fede chance, hvor de sådan, kunne tjene lidt penge på staten på det rov, de øh, ah, ja, selvfølgelig. Øh, hiver i land. Det er skide irriterende at skulle være til at være en altså, illegal pirat. Ja, det er pisse irriterende. Det er, det er jo nemmere, det er lovligt at være kriminel. Ja, ja. Øh, så det betyder, at flere af de her store piratflåder langs Guangdong-kysten i det sydlige Kina simpelthen ligger i krig med hinanden om, hvem der har retten til de vandede jagtmarker her i, her i området. Selvfølgelig. Altså, de prøver simpelthen at pisse territoriet af alle sammen lige nu. Det er svært ude på vandet. Ja, det er det. Altså, hvis du pisser i, i vandet, så forsvinder grænsen relativt hurtigt. Altså, æh, er du ser at smide olie ud, og det virker også fucked op det, ja, øh, og præcis ligesom når du pisser territoriet af i, i vand, ja, så den her interne magtkamp, den er også blevet ret voldsom, måske på grund af, at grænserne er rimelig flydende, ikke? Ja, det, ja, det er, det <laughs> Der er ligesom seks piratflåder, som kæmper om magten i de her farvand, Og de er alle sammen navngivet efter farven på deres flag. Uh, og nu kommer der sådan en speedrunde, hvor jeg lige reviewer alle de her flag. Okay. Uh, fordi nogen af dem er federe end andre, lad os sige sådan. Okay. Der er selvfølgelig de klassiske, de dun øh, dunkle og mørke flag over hos den sorte flåde. Du ved, klassisk Jolly Roger farve. Ikke? Ja. Lidt kedeligt, lidt original måske. Men sort, ja, det er metal. Men det er også klisché. 3 ud af 5 stjerner til den dødninghoveder. 3 ud af 5 dødninghoveder. 3 ud af 5 dødninghoveder. Ja, tak. 3 ud af 5 remoulade klatter lige der. Så har vi den blå flåde, ja. og deres blå flag. Skidesmart med flag, der går i et med havet, tænker jeg. Nej. Mega fedt. Bonuspring for at vælge ukonventionel farve, og en farve, som faktisk er sådan svær at skaffe på det tidspunkt. Svær at skaffe på det her tidspunkt. Ja, relativt dyr. Relativt dyr. Indigo. Det er et dyrt pigment. Altså, det er sådan lidt L.A. Daddy Vandopslag-agtigt, ikke? Ja, 100%. ja. 4 ud af 5, tænker jeg. 4 ud af 5 dødninghoveder? Ja. Det, er det sygt nok. Ja. Så kan det være, at sælge nogle hvide t-shirts, hvor der står frihed med alt for lille skrift. Nej, det kan det jo over i den hvide flåde. Nå! No. Fordi at øh, de har nemlig hvide flag, og der er nødt til at sige en stjerne. Hvide flag, du har Ej. givet op, inden de kommer i kamp. Hovedet. Et dødninghoved. Ja, et dødninghoved lige der. Altså, ja. lorteflag. Altså, de, ja, det de kommer cool. aldrig i kamp, folk de tænker, de har givet op. De har givet op, har givet op. Ja. ja. Så har vi de gule flag over i den gule flåde. Og gul, ja, ret vild farve ligner måske lidt bare et hvidt flag, der er blevet vådt og ikke er blevet tørret, og derfor er det blevet jordslået. Øh, så jeg tænker, tre ud af fem dødning to, to, ud af fem. To ud af fem ja, jeg synes, det er svært. Ja. Derudover så har vi så den lille flåde, men uh, med de mørke lille flag. Den, mega fed farve, får lidt porno-vibes. Ja, øh, men på den gode måde, jeg tænker fire ud af fem dødninger hovedet. Ja, jeg tænker også, at den er, den rigtig god. Ja. Er, er det så ting? Altså, kører de i sådan en... Nej, det ved jeg ikke. Altså, den glinsning. Jeg tænker, det er silke. Det de er også beklædt skibet med silke, så det, det går lige gennem vandet. <laughs> ja, ja. Man hører og det også kun på strøm. Ja, så. ja det er elf, en Vandstrøm i elf, elf 1803. <laughs> der er meget strøm i vandet der. Ja, det er der med. Mand. Det er sindssygt. <laughs> um, og så er der selvfølgelig den største af de seks stridende flåder. De røde. Den røde flåde ja. med de blodrøde flag mega sejt. Altså derfor har man lige sagt, don't with us. Vi brugte en gang i viskestøt til det her, vores, øh, vores fjenders blod, og nu hænger det op sige, i masten. Jeg skulle lige til at sige, altså det, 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 er fire ud af fem lødninghoveder, hvis ikke det er blod. Hvis ja. det er blod, også fordi så har de været nødt til at sådan lave en produktion af flag, hvor ja. de skulle bruge døde mennesker. Ja. Det er, det, er fucking, det er fucking middel. Det er fem dødninger hovedet lige der. Ja, og det er selvfølgelig også den, som ching og Shing-Yi de uh, sammen råder over. Ja, selvfølgelig. Og fordi den her interne strid mellem piratfløderne, den raser, så bliver Ching-Chi virkelig hurtigt kastet ud i piratlivet med det samme. Øh, hun, hun mere eller mindre frivilligt går ombord på sin nye husbunds, øh, skib. Altså, hun øh, får talt en ildåb, øh, no. fordi hendes første nat til havs der blev de angrebet af en mindre flåde af kejserlige krigsskibe. Og de kommer med, de er bare... Ja, ja, fordi det er sådan, at den kinesiske kejser selvfølgelig også forsøger at vinde noget magt på havene på det her tidspunkt. Ja. Men under det her øh, angreb, der får Qingxi, altså sammen med Xingyi, guidet flåden væk fra de øh, kejserlige skibe, og ender med også med at få sunket et par stykker af dem. Ja. Og selvom det er hendes første aften på et skib, øh, der ikke er et bordel, øh, så, og det er hendes første søster, så, ja, så vinder hun altså en hel del respekt ved bare at tage sin del af styringen og give kommandoer ud til højre og venstre på lige fod med Shingi. Med Ja, ja, men nu er de jo to. Ja, det er ja, det. Det, det, det er pisse smart. Altså det er som om hun har sådan en sjælden sans for strategi og taktik, der lige ja, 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 ja. øh, hun kan tænke flere øh, træk frem. Det er 5D chess det her, ikke? Ja, øh, det, er, det, er, det er den svære slanke, det er den slagskibe den her. Ja. Måske øh, måske det er også fordi hun er så erfaren i at læse folk og manipulere folk fra sin tid på på blomsterboden, hvor det var 1D chess. Nogle gange 2D-chess, hvis du betaler. <laughs> hvis du laver en double roller. <laughs> ja, præcis. Men øh, det betyder, beviser altså både over for stor del af crewet, og over for Xing Yi, øh, at hun fucking kan det her, ikke? Ja, ja. Øh... Det viser jo også, at Shingi er fucking god til at kidnappe de rigtige. Altså, altså, jamen, han, altså, der er han jo virkelig, han er sådan en klop Jürgen Klopp-type. Ja. Han, han piller dem altså bare lige. Dig, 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 vi følger lige med her. Ej, tak. Jo, tak. Ja, altså han er sådan en form for talentspejder, der tager ud og scouter efter talenter på landjorden. På samme måde som FC Midtjylland gør i Afrika. Og præcis. præcis som FC Midtjylland, så når man ser et talent, så kidnapper man, når man tager med til Herning. Ikke? Altså. Det synes jeg jo indtil sådan noget 2014, ville jeg synes, det der var sindssygt overdrevet, indtil jeg fandt ud af, at der er sindssygt mange af spillerne på FC Midtjyllands førstehold, første hold, som jo havde en tendens, i hvert fald dengang, til at de brugte weekenderne på at gå ud og finde flasker, mm. øh, og pante dem for at sende penge hjem til deres familie i Afrika, fordi at så, så fed var lønnen trods alt heller ikke. Nej, nej. Så... Ja, det var pres. Ja, ja. Jamen, det er det det, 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 er ikke engang nogen ja. re og ja. en kæmpe overdrivelse. Ej, jeg tror også, det var fordi, at det var, øh, at de bare gerne ville sørge for, at der kom så mange penge hjem som muligt. Ja, ja. Jo, men stadigvæk. Men øh, med den her nyvundne respekt, der får hun altså ret hurtigt trumfet nogle ændringer igennem i den røde flåde. Ja. Altså, det kan godt være, at hende og manden er enige om, at de deler magten, men det er lidt hende, der har kusierne på i forholdet her. Ikke? Øh, det er en kinesisk form for buks. Ja, øh. <laughs> Men øh, hun, får, hun får gennemført nogle regler, der kommer til at gøre sig gældende i hele den, den røde flåde. Ja. Og nu ved man jo ikke helt, hvad argumentet har været, men mange historikere mener, at den har været, at den røde flåde ikke kun skulle være de fedeste, når det kom til våben og til indflydelse, men også når det kom til ære og moral. Ah, øh, og, ja. og samtidig så kommer Qin jo fra en baggrund af mere eller mindre sådan tvunget sexarbejde, og fra en verden, hvor kvinder i høj grad bliver kuget af, af mænd. Ikke? Øh, men også fra en verden, hvor kvinder ligesom har lært at stå sammen og beskytte hinanden på en eller anden måde. Og det er nok det, der skinner en smule igennem i de her ændringer, som hun får trumfet Hun har jo en forståelse for, hvordan man kan organisere ting, så det faktisk er ret fedt i den pisse, lortede verden, der, der nogle gange er. det er det. Ja. Og øh, først og fremmest, så handler de her regler om, også lige at understrege, hvem der bestemmer her i butikken. Ikke? Fordi Ching-Chi ja, og Ching-Yi, øh, de øh, indfører simpelthen lige dødstraf til alle, der ikke parerer ordre. Okay. Øh, og det er selvfølgelig ved halshugning. Okay, det er alligevel også... Altså. Det er en meget binær regel. <laughs> du lige række mig smøret. <laughs> Undskyld, hørte du <dig>, mig ikke? Hvad? <shing> Ja, det, du bliver lige shinget, som jeg kalder det. Shingide. Det du bliver shingshid. <laughs> ja. Præcis. Derudover så er der også dødstraf til alle, der forgriber sig på kvindelige fanger. Der står ikke noget med mandlige fanger. Øh, og jeg ved ikke, om det er fordi... De... Det er smart, fordi så kan man sige, hvis, hvis, altså, hvis du tager en i at være ved at overfalde nogen, og du sådan... Står hun, kød, vil, hun, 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 vil, selv ja. og sådan, stoppe det, og så er han ikke stopper, så kan du halssukker med alligevel. Ja. Og du præder ikke over dig. Ah, pis. Ja. <laughs> så, Satans. så vi Michael ja. Byerby. Ja, ja, præcis. ja. <laughs> Øh, derudover, så er der også dødstraf for at være utro. Øh, de har sejler imellem, og dødstraf for at have sex med andre end ens ægtefælde. Er, det, er, er du sikker på, at det ikke bare er deres sådan, ja, Jeg, kan ikke finde ud af, om det er bare <laughs> på Xing Yi. er sådan måde, hold, pikken. hold pikken i bukserne, mand. De, de har en meget lille, <laughs> en lille <gilotine> til ham. <laughs> og det er en halshugning, der er mange. Altså, der er det, var mange <laughs> hoveder, der kan rulle. Det er, os, jeg siger, det er glansen, der ryger. <laughs> Men øh, jeg har det sådan, altså, ja, utroskabet er mega nederen, men altså, de virker, virker, ikke som helt noget, hun skal blande sig i, når det kommer til hendes crew, men øh, altså, jeg tror mere, det er for at sørge for, at Chingi ikke tager på en eller anden blomsterbåd og spiller fandango eller sådan noget, ikke? Jo, jo, men altså igen, altså, du har ret, i moderne sådan, arbejdsgiver- og arbejdstagerforhold, der ville den aldrig gå. Altså, Ej, du ikke for 3F til at forsøge at fuck det der, altså, nej, nej, det fucker det ikke med det der. Nej, men hun er også meget glad for dødstraf. Altså, ja, det, ja. Ja, Altså, der er ikke nogen dagsbøder, der er ikke nogen dumme flade. Det er bare af med hovedet. Du aflød ikke min ordre. Jeg sagde, jeg vil have en nummer 4 med ekstra pepperoni. Du skulle huske at få den slicet, og så kommer ind med Hawaii pizza. Derfor er det dig, der skal slices. Altså, det er sådan... Men omvendt, så dem, der er lojale og virkelig gode til at makke ret, de bliver så også belønnet meget for deres troskab til, til herre Kaptain, ved at få ekstra del i byttet og sådan noget. Ja, okay. men især det her med de kvindelige fanger, det er noget, som hun, som hun virkelig går op i. Fordi typisk så, hvis de tager nogle kvinder til fange, eller efter de er bordet skib, eller raided en eller anden by et sted. Ja, ja. Øh, så det er jo ikke nogen, som formelt har været en del af besætningen på det fjendtlige skib. Altså, det er bare lidt nogen, der er blevet kidnappet. Øh, og så er der nogen pirater, der tænker, ja, fedt, fedt. Ja, ja, lige præcis. Free ride. Ja, og derfor så, øh, så får Ching -Chi ligesom gennemført, at de skal ikke behandles lige så skidt som alle mulige andre fanger. Nej, farker. fordi de ville ikke selv. Nej, de har ikke rigtig taget del i krigsførelset. Ej, og sådan noget. Nej. De er bare ofre. Øh, ja. Hun sørger for, at de kvindelige fanger de bliver holdt adskilt fra de mandlige, og indfører også øh, alle de her regler for at få besætningen til lige at holde nallerne lidt for sig selv. Ikke? Derudover så beslutter hun også, at alle eventuelle gravide kvinder, de skal sættes fri, så snart de kommer i havn igen. Øh, det samme gør sig gældende for de kvinder, der er syge, og simpelthen også de kvinder, der bare er godt gammeldags grimme <lød> Fordi de raske det, det er også en sindssyg ting Lige at skrive ned i bunden Ingen kramkællinger på <laughs> min fucking færge Kan du fatte det? Ar, det holder ikke det der Jamen, det er, den regel har de også på målslinjen Jo, ja, oh, jo, hey, oh. Ja, selvfølgelig Nej. Ja, Det er ikke kombado ikke, ikke for Nej. alle i hvert fald Det er en meget eksklusiv regel der. Ja, men det er fordi De raske, smukke kvinder øh, Dem beholder besætningen øh, Så du må ikke røre ved dem Men du må godt kidnappe dem Jamen, det er simpelthen fordi At enten så kan hun sælge dem Til prostitution. Okay, okay Ja Okay øh, Men eller også Så kan hun så, så hvis der er nogen De kan blive enige Om at de skal giftes med, med nogen i crew Altså hvis kvinden har lyst Til at blive gift med en i crew så, så er det også en mulighed Det virker som om At der er et moral kompas her som, Altså der, der, er, der er forskellige spillebaner Alt efter hvad det er lige ja, ja. Humør og vær Ja ja Altså du må ikke Du må ikke voldtage dem Fordi det er det, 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 ja, det er mod skidt, reglerne det er Men når vi det må, kommer nej, i havn må, Så selv er vi egentlig på, til prostitution Hvad for noget Ja Men mindre selvfølgelig At du vil gifte med hende, ja, Præcis vi, vi, skal nok spørge hende, men altså... <laughs> hvad fuck er de, det? Dem bliver kiden og plejer at sige ja. Altså, <laughs> det, de, de giver, det nul mening, det, det der. Det giver ikke rigtig nogen mening. What the fuck, altså? Nej, og jeg kan heller ikke finde ud af, hvad der er værst. Om det er at blive udvalgt til at være pæn nok til at blive solgt, eller om det er at blive sat fri på havnen, selvom du ikke fejler noget, ikke er gravid, og så står der sådan... Hey! hey. <laughs> Kom tilbage! Nej, en 3 ud af 10, men for, <laughs> fuck dig, mand. Ja, jeg er skæv til, hvad så? <laughs> jeg har <sovet> lidt dårligt. <laughs> hvad Bare morgenhår, og så skal man smide så færgen. Hvad fanden er det her? Men øh, faktisk så tillader hun også At de her de, Ja til køn De jo kan blive gift med Nogle af de her single mænd Der i hendes besætning ja, ja. Og dermed så bliver de jo så Også en del af besætningen Ja ja altså Nu siger du de får valget Det er stadig igen det der med Ja ja altså indtil vi kommer i havn Så bliver du solgt til prostitution Ja ja så, Eller ja. Du kan tage tandløse shing herover. Ja Og så bliver det tandløse shing. Ja. Og jeg vil bare lige nævne, der er lidt usikkerhed omkring, hvorvidt det egentlig er Ching Shi, der indfører de her regler omkring behandlingen af, af, kvindelige fanger, eller om det har med det øh, adaptivsøn Chung Po, der indfører dem, da han bliver kaptajn senere. Okay. Men inspiration virker til at være hentet i nogle af de her æreskodexer, som, øh, andre privatflåder rundt omkring i verden, de, de har brugt. Okay. Øh, og det er egentlig også lidt lige meget, hvem der laver de her regler, og hvornår. Det er mere for i talesæt, der er noget usikkerhed omkring det, hvis man sidder derude. Ja, ja, selvfølgelig. Men de her ændringer, og meget strenge regler, med meget hårde straffe, øh, og meget... Store Ej, meget kontantstraf. Ja, og meget store belønninger også, hvis du, hvis du opfører det ordentligt, ikke? Om ja. det er også igen, altså fuck the crew er på, altså de on edge. Ja, ja. Sådan, inden for det er sådan, enten får jeg 3% mere i lønposen, eller så ryger, så ryger skalpen skud. Ja, så ryger der 3%. så ryger knuppen skud. Ja. Altså, ja, de tager de øverste 10% af mig faktisk. Ja. Men det gør altså, at den røde flåde går fra at være en samling af mægtige skibe, til at være en samlet enhed, der bare fungerer med sådan en høj moral, med stærk styring og med en enorm følelse af, fællesskab. Ja, ja, ja. Og den her evne til at skabe fællesskab og styre folk i en bestemt retning, Øh, den gør ligesom, at der ikke går så længe før kaptajnerne i de andre farvede flåder, de ligesom får et brev i postkassen. Ja. Eller måske en flaskepost, jeg ved det ikke helt. Jeg tror, det er en flaskepost. Æh, ja, måske. I nettet. Men Ching øh, rækker i hvert fald ud til de her farvede flåder med en håndtrækning. Hende og Xing vil gerne mødes med dem for at diskutere, hvordan de kan sætte et punktum for deres interne stridigheder. Ja, læs mellem linjerne. Vi vil gerne fucking have der rødt flag over det hele, mand. Ja, ja, Lige præcis. præcis. Æh, men ikke på den måde, som du måske tænker. Fordi at de har faktisk tænkt sig at prøve at finde en diplomatisk løsning. De prøver at købe dem ud? Ja, fordi øh, herre og fru kaptajn mener, måske sådan lidt med rette piraterne vil stå stærkere sammen, end de gør hver for sig. Ja. Ikke mindst, når nu den kejserlige flåde også nogle gange forsøger Kom at, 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 at genvinde kontrollen over det kinesiske hav. Så i juli 1805, der mødes lederne for den sorte, blå, gule, hvide, lille og røde flåde i sted på Guangdong-kysten for at diskutere en alliance. Jeg ved ikke præcis, hvor, men jeg forestiller mig, at det er sådan en vulkan med sådan en stor dødning af på. <laughs> og så ligner det bare, at det er en eller anden Pride-parade nede på, nede på stranden, <laughs> yeah. fordi der er alle farver repræsenteret. Ja, ja. Præcis. Altså, jeg tænker også, det er sådan lidt ligesom i den der Pirates of the Caribbean film, hvor, der er de der yeah. piratkaptajner, der alle sammen skal alliere sig mod der det. Der er sådan ja, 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 Og det er faktisk med god grund, den association, den kommer, fordi Ching Chi er faktisk med. Ja, hun er så. Ja. Ja, yeah. <laughs> Fordi at, i, i, den her At World's End, øh, som den hedder, der er der en af de her Pirate Lords, der er en kvindelig kineser, der hedder Mistress Chang. Og hun er direkte øh, hentet hos Ching Chi. hun ja, ja. er ikke mere tilfældig, tilfæld med hende, end, øh, hvad kan man sige, navnet. Men, øh, men det er altså... Øh, det er hende, Det er ja, altså hende. selvfølgelig. Æh, så man kan forestille sig, at, øh, at ved det her møde, der er alle de her Pirate Lords fra det kinesiske hav samlet, og Jack Sparrow, og sådan en zombie-abe, og ham fra Rolling Stones, ikke? Æh, men øh, på det her møde, der lykkedes det altså Si Chi at bruge sin talegaver til at få de andre piratkaptajner fra de farvede floder til at indgå i en konfederation. Sådan. De afgiver noget autonomi til gengæld for, at de alle sammen går ind under samme flag til gavn for alle. De bliver medlemmer. Ja, og med det så øh, sænker de her piratfloder de sorte, blå, gule, hvide, lille og røde flag og erstatter dem med et regnbuefarvet flag. Så det er, pri altså de er Pride Pirates? Nej, det gør de ikke. Oh. Men det er jo bare blodrødt. Ja. I øvrigt, hvis man vil læse om LGBT-pirater, så kan man jo også læse det i en bog, der kommer den 1. december. Okay. okay. Ja. Jamen, øhm. ja, jeg har skrevet mange reklamer plogs Det Humble blog. Ja. <laughs> Køb du det bog! Men øh, nej, så vi forstår det, og det kan være, at jeg tager fejl, men så vælger de alle sammen at blive en del af Ching-Chi uh, og Ching-Yi, konfederation, men ændrer ikke rigtig deres flag. De er ligesom stadigvæk det lobby-floder, men sammen er ligesom under den samme paraply nu, ikke? Ja, ja så nu ved vi, at når, øh, hvad kan man sige, når altså, det imperialistiske flåde kommer, mm. kejserens flåde kommer, så skal vi lære med at skyde på hinanden også. Ja, ja, ja. ja. alle har et farvet flag. Alle, hvor der ikke øh, har en mand, en eller man drage på. Præcis, og skyde dem. Ja. Det er jo øh, også fordi, man ved jo, at, at på, altså, indtil nu, der har det jo været sådan, at hvis der lige, altså lad os nu sige, at kejserens flåde, de kommer, de skyder på hold, hold på gul, ikke? Og der så lige er nogle røde nogen i øh, samme, hvad man sige, hvem sig lige i nabolaget. Så kan de jo også lige tænke, at vi kan jo lige sænke de gule også, og så kan vi pisse af, ikke? Det ja. altså det der med at i stedet for at de hele tiden skal bruge kræfter på at bekæmpe hinanden, ja, så ved de okay, netop. Der er en. Ja, det er det. Det er det. Der det er er det ham, sig. der har guldpaladset. Det er ja. fucking ham, der skal ned med nakken. Og I selvfølgelig i spidsen for den her konfederation, der sidder... Cheng Che! Cheng Che og Cheng Ye. Ja. også fordi de har den største flåde af, dem alle sammen. Jo, men også fordi det var deres navn, der var først i køen. Og ja, ja. Altså, det, det, var jo. også der fandt på det. Ja, det, var det, altså, det, er dem, der havde lejet vulkanen med, med, med kranen. på. Præcis, <laughs> det er også der, der har fået ham på Rolling Stones. <laughs> ja, det var fedt. Godt <laughs> man siger, nummer. Præcis, ja. de spillede den der... <laughs> Painted Black hvor det er sådan ja, men de sidder over i den sorte flod. Det har vi gjort <laughs> <laughs> Men Tjengji uh, og Tjengji uh, Hvad kan man sige Den flåde som de ligesom har kommando over nu Den vokser fra, uh, fra de 200 skibe, De har i den røde flåde Til omkring 1800 Og derfor så er de også nu Gallionsfigurer For over 50.000 pirater Det er også mange pirater Det er mange det er fucking mange pirater det, det er novo nordisk mange pirater ja, Det er også den største piratflåde på jorden, ja, det er, eller i teknisk set på havet, ikke? Øh, oh, jo. Men, øh, men altså i... Shit, man det er også mange mennesker. Ja, jeg kan sige til sammenligning, så havde Blackbeard, altså sort skæg, han ja. havde fire skib og 300 pirater. Ja, lille pissemyre, ikke? Lille pissemyre med ild <laughs> i skægget. Ja, Fuck, ja. mand. Ja, det var lunder jo, ikke? Altså, jo, ja, okay. altså ikke fuglen. Selv <laughs> det, havde, det havde jo ikke givet ham et, et, et twist mere. Fuck, vil jeg bare se ham. To islandske eller færøske fugle bare <laughs> de står i åben mild direkte i hans fæs, men det vil kun noget. Men 50.000 pirater, det er fucking det, mange, mand. Det er fucking mange. Det er sindssygt. Det er flere mennesker, end der er på Grønland. Det er Ja, absurd mange mennesker. Det er flere, der bor i Herning. Det er sindssygt mange mennesker. Ja, ja. det er flere, der bor i Det er to gange Herning. Altså. Præcis. To oh, gange FC Midtjylland. Ja, ja. Det er sindssygt. Det er 400 gange så mange, som bor i Vitikanet. Fuck, det er mange mennesker. Man. <laughs> det er fucking jeg, gider, jeg gider, jeg gider ikke flere. Jeg gider ikke det er 10 gange så mange, som vi har billetter i salg til vores tur. Og den kan man jo købe. <laughs> Det er mange pirater. Ja, det er de rigtig mange, ja, ja, de mange pirater. Præcis. Og med de her to i spidsen, så er den her øh, konfederation øh, jo altså ustoppelig. Ja. Med mindre selvfølgelig, der pludselig sker et eller andet, der lige stikker øh, et, et trappe ind i, i juli på <laughs> det. Det er <på>. gæmpet, gæmpet, <laughs> ja, præcis. Ja, det sker der den 16. november 1807. Øh, Ej, virkelig? Ja, fordi den her dag, der dør Shen Yi. Øh, uh. På den mest idiotiske, men også mest ironisk passende piratfasong, jeg, jeg har hørt. For og sidder fast på dækket, og så falder han over en... Altså, han slår hovedet ned i en pappegøje, og så okay. næbbet det penetrerer hans, næse, altså hans næseknogle og går op i hjernen, og så dør han. Ja, så drukner han i en poler, øh, pøl rom. Ja, han falder sgu over bordet. Ja. Øh, <laughs> han også Fordi skibet bliver ramt af en tsunami. <laughs> okay, okay. Det var bare lige sige. Fær nok. <laughs> altså, det bare, kan være svært at holde balance. Ja, er sgu, den er, svær. Når, du, altså, når du kun er et ben, ikke? Ja, når ja. der virkelig kommer en, og du kan, altså, du kan høre Nick og Jade fra i det fjerne, hvor små vi er, og den er helt gæld. Ja. Ja. Øh, der, der, er ligesom en storm, og så kommer der en, en kæmpe bølge, ja. og han står op på dækket det ene øjeblik, og så er sådan, høj, øh, stormasterne, bindtramerne, afsikker bonderne. Jeg ved, jeg ved ikke, om det er noget af det, rigtige ting. Og du kan, ikke rigtig sænke masten. Nej. En <laughs> gang. Ja, men så pludselig så kommer der en bølge, og så, wow, ryger han ud over, og sådan, <laughs> Så til at Team Rocket, de drønner igen. <laughs> <laughs> Men, så han omkommer altså i en alder af 42, fordi han bliver væltet over. <laughs> han bor <af> er en, <laughs> en 7 meter høj bølge. Ja. Square. Og dermed så går klappen og trappen og papagøjen altså også videre til Ching Chi, som ja. bliver bliver enerød kaptajn over den røde flåde. Ja. Og det bliver hun jo, fordi hun er en form for assistant to the regional manager. Nå, ja, hun er fedt i fedt, jeg er jo. Hun ja, er partner i firmaet. Ja, ja men det er altså først, når hun formelt får titlen som, som kaptajn. Ja, ja selvfølgelig. Øh, men i flere år har hun jo rådgivet sin mand og haft lige så meget at sige i ledelsen som ham. Så på den måde så er det jo meget naturligt, at det hele det går videre til hende. Øh, ligesom hvis du for eksempel har en visdirektør i Mærsk, og så er det meget naturligt, han, han, altså, han, bliver konstitueret, når direktøren ligesom falder ud over reglingen på containerskibet, ikke? Øh, Præcis. Så det sker hele tiden i Mærsk. Præcis. Jamen, det sker. <laughs> Ej, de smider heldigvis flere container over bord, end de smider crew over bord. Ja, heldigvis. Jamen, man bliver faktisk overrasket over, hvor få mennesker, der skal til at sejle sådan en fucking færge. Sådan en triple e liner sådan en altså, 400... sådan ja, ja, sådan en 400 meter lang skib. Jeg tror ikke, det er mere end 25 mand. Det er sådan... Det er latterligt. Altså... What? Ja, ja. Der er ikke der bor, der er nærmest ingen mennesker på det skib der. Har kæft, man. Der er plads til 40.000 20 fods container, og alligevel så er det bare sådan, ja ja, vi er 20 mand. <laughs> det, det, er så sindssygt. Ja, ja. men det sker ret tit, at der bliver at der ryger en container over bord hister her. Nå, no. så de flyder bare rundt. Nå, no, hvis man kommer forbi, samler man så op eller hvad? Det, ved, det tror jeg sgu ikke man gør, fordi de har jo ikke nogen sådan, de har jo ikke nogen kraner. Nå. No. Oh, nej. Det er der alle de PS5'ere Folk de skulle have for præcis. to år siden De ligger et eller andet sted ude i Atlanterhavet Jamen lige præcis men, men, Jeg har været ombord på sådan en triple E-liner det, det er Man mm. tror det er løgn altså, fordi der jo, De stak jo i de container 17 container høje At det er det du kan se ja. Men altså man siger, skrovet er jo lige så dybt som det er højt oh, så, høj, der er, ja. så der er 17 container dybt også Okay så er der er 34 etagers øh, container ja, ja Det er jo fuldstændig sindssygt Det er sindssygt. fuldstændig absurd men, altså, men det der med, at de taber en container engang, men det forklarer jo også det der med, at hvis du køber noget i Kina, hvorfor nogle gange det aldrig kommer frem. Det, ja, ja. De, <laughs> de ja. er jo op på kysten eller et sted i Afrika, ikke? Ja, ja, præcis. De har 600 PS5'er. <laughs> der er altså meget vandskade, det er ikke så fedt egentlig. Nej. Nej. præcis. Men det er den med disk drive. <laughs> Men det her øh, med, at det nu er en kvinde, der formelt står i spidsen for den røde flåde, og for den her konfederation af ja. piratflåder, det vækker altså en del vrede... Øh, ja, det giver men... samme øh, Cartoon network agtige reaktion. Hvad? Med? Jeg gør de. <laughs> Ja, lige præcis, ja. ude hos mandserne ude i flåden. Øh, ja, ja ude præcis, flode, de det. De ikke en kæft af. Nej, øh, fordi mange af de andre kaptajner, de er lige sådan... Det er en kvinde. Jeg kan ikke bestemt noget, jo. Ja, ja, det er sådan, det. Er, det. <laughs> så og, og der, lige 12 procent lavere. Der er hun lidt sådan, ja, men jeg bestemte også før, det er sådan, ja, men du havde ikke hatten på, og det, det er hatten, der gør <laughs> og klar for det. for <laughs> De andre pirater, de, de er De nægter at adlyde hende. Ja, det, kan sgu ikke ja, så det Så længe ikke hun er kommandør for den røde flåde og, og for den her konfederation. Simpelthen fordi, de mener, det er ikke en position for en kvinde. Øhm, no, no. Og der vil jeg lige sige, det er der lige netop et sted for en kvinde at være. Altså, det hedder Den Røde Flåde. Det ligger næsten i navnet, at en gang om måneden, der er de lige lidt ekstra aggressive. <laughs> super hisse altid. <laughs> ja. øh, men det vil jeg altså ikke acceptere. Og faktisk så kommer det så langt, at flere af de her mænd, de overvejer at begå mytteri mod hende for at få hende af vejen. Øh, det eneste, der gør, at hun kan fastholde sin position, det, det, er, det er... lige på den tid på måneden, så hun er relativt really hisse. Ja, ja. Heldigvis godt timet. <laughs> ja, ja, det er sjovt, at jeg tænkte på en menstruationsjoke for sådan en kvarter siden, og tænkte, ej, det er også for lavt. Så. Jamen, ja, der er ikke noget, der er for lavt for mig. Nej, det er nok. Jeg har set din hustru. Yeah. <laughs> øhm, hey Heyo. Oh. Altså, højde. Højde. Højde for højde. helvede. Okay. Højde. Nej, Jesus Christ. Hej. Fuck, det vil være sindssygt. at smide den det endnu. <laughs> har du også blevet sat af skibet? What <laughs> <laughs> the fuck? Nej, jeg er du sindssygt. Ja. Jeg skal se hende i øjnene flere gange. Ja, ja. <laughs> fuck, ja vi, vi må ikke op til hjemme også mere nu. Nej, præcis. <laughs> fuck, det vil være sindssygt bare smide den. Nej, nej. Jesus. Ja. Nej, no, men der er ligesom en ting, der gør, nogle ting, der gør, hun kan sig til den her position. Ja. Øh, og det er, at dels hun har støtten fra Shingis nevø, der hedder Cheng Bao Yang. Og ham her, Shingis fætter, som blev henrettet, hans søn støtter hende også. Okay. Øh, og derudover så har den sorte flådeskaptajn, der hedder Guo på dig, her også vist sin støtte til hende. Og det er sådan, min datter, hun sagde, god lev på dig, hun var meget... på dig. God lev på dig. ja, men han har også vist sin støtte til hende, og de er den anden største flåde i den her konfederation, så deres mening, den tæller altså også øh, ret ja. meget, ikke? Og det er faktisk sjovt, ham her kaptajn for den sorte flod på dig. Han er også blevet kidnappet som barn. Nej. Af Shingi. Nej, okay. <laughs> Og presset til at blive pirat. Øh, uh, jeg ved fandme ikke, hvad det er med ham, Chingy, der stjæler. Han stjæler kun de bedste. <laughs> yeah. altså. Og den stjæler drengebørn og tvinger dem til at være pirater. Altså, jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men øh, forestil dig, hvis det skete i andre brancher. <laughs> det er bare, at vi mangler sygeplejersker. Og så på vejen fra skolen dag, så samler jeg en ambulance, der bare op og sådan, giver en uniform på. som sådan, du bor her nu. Altså. <laughs> ja, de har gang til at jeg ikke engang kan køre det til, til at prøve at tilbyde dig slik eller bolser. Nej, nej. Bare, bare <laughs> <laughs> ind i vognen. <laughs> eller? Han, han kan et kan du komme gang? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal med det her. <laughs> <laughs> Jeg skal administrere den her fentanyl, og så ser jeg, om det kommer til at trække vejret om 3-4 minutter. Ja. ja, men selvom hun jeg har... Tror jeg tror ikke, det er det, her læge er, faktisk. <laughs> Men selvom hun har den her støtte, så er der behov for, at hun ligesom... Hun skal markere sig. Ja, og hun skal have dæmpet den her muren, der er ja, i kronestaden. Ja, hun skal stale, lige ikke? ind og markere. Altså, hun skal, have, altså, der skal være et stort rundbordsmøde, sådan et Putin-style. Ja. Hvor hun lige shanker nogen. Ja. Og noget. Det kunne hun godt have valgt. Det, det hun det, ikke. det er ikke den metode, hun vælger. No. Øh, fordi to uger <laughs> efter Shingis død, der øh, installerer hun ham her adoptivsøn Chung Po, som leder af den røde flåde, og for hele Piratkonfederationen. Okay. Øh, og samtidig så laver hun det, som jeg vil beskrive som et... Woody Allen-agtigt move. Hun gifter øh, sig med ham. Hun gifter sig med ja, ham. Ja, selvfølgelig. Øh, hun mener nemlig ud af, at ja, jeg har tænkt mig at gifte mig min, med min adoptivsøn. Ja, ja. Og dermed, så vil hun jo egentlig indtage den position, hun havde før, som den her stærke kvinde, der som sådan dukkefører for, hvad man kan sige, kommandøren, ikke? Ja, ja. Altså bruger øh, hans pik som joystick. <laughs> ja, lige præcis. Ja. Øh, der er også nogen, der spekulerer, at han allerede har brugt hans pick som joystick. Øh, fordi der er nogen, der ligesom spekulerer i, at hende og Chung Po allerede inden Shang har haft en form for seksuel forhold. Øh, præcis ligesom med Woody Allen. Øh, Nej, stepbrother. <laughs> <laughs> ja, det er altså ikke noget, man kan bekræfte, men hvis det er tilfældet, så har Chung Po altså været teenager, mens de indledte det her forhold, og Ching vil ville være omkring de 30, og det vil være ja. det, som Mike Van Sikker ville kalde for <laughs> godt skuldret, ikke? <laughs> jeg tænkte, at det 10 minutter siden, så var jeg sådan, nej, det gør jeg simpelthen ikke. Fuck, det er sindssygt, det der. Okay, hvad har du mere? Altså, har, er, der flere af dem? Fuck, for sindssygt. <laughs> men <laughs> kom, altså, kommer der Jon Steffens reference lige om lidt? Fuck, er det her? Ej, men jeg, jeg tænkte nok. Kudos. Men det kan, ja. det kan, ikke bekræftes endeligt, at de havde det her forhold. Men hvis de ikke havde et seksuelt forhold, inden de blev gift, så får de det i hvert fald efter. Æh, for Chung Po, han bliver totalt forgabt i Ching -Shi. Nå, virkelig? Æh, måske fordi han lever i plottet til alle pornofilm nogensinde. Steps help om stalking, der kan byse, ikke? Altså, Det er ordet Det Jeg for mig. Fuck. Jeg står herinde og laver... Altså, <laughs> laver beskøjter. præcis. <laughs> jeg laver jakkabors. Med Torskehånds Førehus, og, og så lader vi tage med dem i Og så kommer jeg der. Du kender det, man, man bukker sig ned efter en, efter en FF'er. Og så bøvser man, og så falder man uforvarende, fordi man har været involveret i en gaffeltrukkeløb i gang. Og inden du ser dig om, så er det her bare en scene for Pølles køkken. og så kommer han og sådan ind, og så dukker han der direkte. Hej, hvor det irriterende. Ja. <laughs> så tager han den booty. <laughs> ja, det gør han altså. Nej, puha. Nej. Og jeg skal simpelthen, så står han der og tæller og rynker i stinkstjernen. Fy <lød i> for helvede. Sikke en aften. Kæft, det er tak. Jeg har også arbejdet på det længe. På en skal jeg den ind. Du tager mig ikke for sikker, jeg tager Stengstjernen. Vi skal videre. <laughs> Undskyld, det er fredag aften, ja. det er sent. Men selvom det er Cheng Po, der, der formelt sidder med magten, så er det altså ret tydeligt, at det er Qingzi, der i virkeligheden bestemmer. Ikke? Så på den måde så er det ligesom mange andre ægteskaber. Ja. Æh, ifølge en rapport, som viser Guang Liangguang Ling, han udfærdigede i 1810, så skriver han, at Cheng øh, Po, Øh, han adlyder Chingchis øh, mindste ordre, ja. og han rådfører sig med hende omkring alting, inden han gør noget som helst. Det er jo også fordi, han har læst kodexet, hvor der står, hvis du ikke bare ordre, så ryger hovedet. Ja, altså, det. hvad fanden er det, du ikke fatter? Ja. Jeg gider du ikke mig altså, Men det er også sådan det der med, sådan, at det er også, altså, det er godt tip, det der med, så altså, jeg gør det der stadigvæk, det der med, hvis jeg ikke ved lige, hvad jeg svært ved at træffe en beslutning, så ringer jeg lige til mor. Altså, jeg boller ikke med hende, fordi min pirateriske karriere, den slutter ligesom med LimeWire, ikke? Ja. Men, men mor, hun ved altid, hvad der, hvad ja, der, hvad der er lige er bedst. Ja, præcis. Men, nå, men nu uh, er så altså gift med sin adoptivsøn, Chung Po. Øh, og, og der... igen, adoptiv er et vigtigt ord her. Ja. Og er, adaptiv... det er en vigtig arbejde, der bare i det her? og, og også fordi, at det ikke er rigtig adoptivsøn. Nej. Der... Det er bare straight up en, der er blevet kidnappet. Ja, også fordi, de lærte hinanden at kende, da hun var 18. Det kunne Mike von Sikker faktisk lære noget af. <laughs> det er selvfølgelig <laughs> men, men familien, det er proof. det proof. Men øh, dermed er hun igen den mægtigste kvinde På de syv have Og under hende og Chung So's ledelse Der øh, indfører de endnu flere regler der. Øh, der skal styrke den her konfederation Endnu mere Blandt andet så indfører de sådan en form for fælleskasse Hvor alt rov skal registreres Og fordeles af flodlederen Så dem der har nakket et eller andet De afleverer ligesom råd til flodlederen Så går han ind i et Excel-ark Han har sådan en fordelingsnøgle <laughs> Og så ryger der ligesom 20% tilbage til dem Der har været en del af det her tokt og resten bliver så opbevaret sådan en fælles bankboks et eller okay. andet sted. Ja. Og, øh, det kan også være, at de her, det er her, de indfører de her regler omkring de kvindelige fanger, men det, det er lidt svært at, at, okay. at, at vide, hvad kronologien helt præcist okay. er. Øh, fordi der er nogen, der mener, det var Chung Po, der indførte det i stedet for. Ja, ja. ja det du godt. Men uanset hvad, så øh, bliver det i hvert fald... Der bliver indført de her set regler, der skal øge moralen og disciplinen på ja, det selv. her tidspunkt. Og under Chung Po og Ching Shis lederskab, der vokser både den her flåde og den her konfederation af piratflåder. Øh, og de bliver også langsomt mere og mere aktive. Ja. I uh, 1808, der lykkedes det blandt andet at lokke brigadegeneralen af Humen i et uh, bagholdsangreb og sænke 35 af hans skibe ved Matsu-øen. Øh, øh, øh. Og en måned efter, der besejrede de lieutenant Colonel Lin Fa ved Waiyuan-øen. Øh. Og øh, med de to ude af vejen, så er der fri passage for pirater i store dele af det kinesiske hav. Jamen, når du lige hiver en 40 stykker af skib, det er jo ja altså det er jo det almindelige flod vil sige er relativt mange skibe ja ching shi is not a drop in the water altså, nej, nej. Det er men det giver dem nemlig adgang til det der hedder perlefloden eller xiujiang øh, øh, floden og øh, det giver dem også ad piraterne adgang til landsbyer der ligger længere inde i landet også, hvor de tager den simpelthen, altså nu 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 er de, de flodpirater ja, nu tager de turtefise de op øh, øh, gud nogen ikke sindssygt. ja, ja. sindssygt også ja men øh, de sejler op øh, langs med den her flåde, de sejler op langs med kysten, hvor de går i land, og de røver, og de plønder landsbyer, de kidnapper kvinder og børn, og i mange tilfælde får de også presset de, rigtig mange af de her kidnappede mænd til at være pirater. Øh, faktisk så er der hele landsbyer langs sydkysten i Kina, der direkte bare bliver en del af floden, øh, ja. og bare arbejder ind på land og med at sikre, at floden kan at få, det få, hele det kører, der, varer og forsyning. Ja, ja og, der er lige et værft, der ja, kan få sat nogle nye planker i. De i, aftager ja. nogle af de her varer på, se at om at de kan omsætte dem, ikke? Ja, ja. og sådan noget. Nå, vi snakkede faktisk om det i vores Hugh Glass-afsnit med Sean Lafitte. Ja. Det der med, at han simpelthen laver sin egen handelsstation. Ja. Hvor, fordi det er jo også det, man skal huske, det er, at pirater har jo også brug for en afsætningsplatform. Mm. Så hvis du stjæler, lad os nu sige, en last fuld af silke og olie, så skal du jo også afsætte den. Fordi, ja, du skal finde nogen, der kan, der kan sælge jamen, det. Men mindre du kører stealth på hele din flåde. <laughs> og bare, der er på et tidspunkt, hvor du ikke kan aftage mere silke. Altså, hvor du har den, stille, den stilleste flåde. Ja. Altså, de, de det, de kan jo ikke altså, uden årsag, vel? Ej, altså, det er jo, fordi, du kan ikke høre en, en, en kæft for et skib, der er der. Nej, der er... Der, de er sammen, de der silkes... med blå flag. Det er fuldstændig umuligt. <laughs> det er ikke nogen dem at høre dem. Altså, det er pissfarligt at sejle de rundt derude, fordi... Altså, i hvis kører ja. Elke. Jeg synes bare, det er ret sindssygt, det der med, at de har der steppet deres kidnapningsgame op til. Nu er det bare en hel land. Vi ja, vi tager bare kidna... hele lortet. <laughs> ja, I kidnappet nu, hva? Ja. Nå, no, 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 okay, okay, fair nok. Sygt nok. Men øh, inden længe så har Qingxi kontrollen over øh, den hele den sydlige del af det kinesiske hav, og franske og britiske handelsskibe, der forsøger at få adgang til Guangdong, de øh, bliver stoppet og røvet, inden de når særlig langt. Rigtig mange af de her skibe, de øh, frakter opium. Og ved at overfalde de her skibe, så kommer Tingsi også til side på ret store dele af opiumsmarkedet. Ja. Øh, og det ender faktisk med, at piraterne rigtig begynder at kræve tolv fra alle udenlandske handelsskibe, for de kan få lov til at sejle ind i det her farvand uden problemer. Og det er også fedt, nok. det sådan, altså, ja, vi har i forvejen alt det, I har på jeres last, ved du hvad? Bare giv mig nogle penge. Ja. Så er, er det fint. Ja, til gengæld så hvis du nægter, så stormer de der nakker de opium og kidnapper måske nogle af dine mænd og tvinger dem til at være pirater. Så det er sådan lidt... Ja, ja, men altså på den måde, der er reglerne nogle lidt biner i det her på Altså, ja. du kan ligesom gøre, som vi siger, eller så, altså, ja. så hakker spætten, ikke? Det er angiveligt faktisk en måde, de rekrutterer rigtig mange pirater på. Det er, at de, de kidnapper de her, de her britter og sådan noget, og tvinger dem til at være pirater. Så der er en reel risiko for, at en eller anden britisk skibskommandør på et tidspunkt har stået og skulle betale 12, og så sådan noget. sådan, hvad fanden, Claus? Er det dig? <laughs> det skulle sgu da længe siden. <laughs> Sindssygt nok. Hvorfor, hvorfor, er du blevet pirat? på er jeg ja, pisker overenskomst? Altså, <laughs> ja. Det er meget bedre lønnet, altså. Det er fedt, og du ved, og man må... Ja. De passer på deres medarbejdere. Altså. Det, er også det Og jeg har det også sådan, altså, det, det vil være sket ret mange gange i den historie, at folk bliver kidnappet, og så derigennem bliver de pirat. Så jeg tænker også, altså, hvad fanden er argumentet over for de her øh, fanger? Altså, starter det med et sådan, ej, det er fordi, vi vil helst ikke, jeg ved godt, du sidder her nede i cellen, men altså, vil du være sød lige at hjælpe op på dækket? Altså, og så hvis... pludselig så er du en krog, som hånd og klap for øjet, Altså, <laughs> øhm, fordi, altså, den måde, som det bliver præsenteret i kilderne på, det er meget sådan noget, de kidnapper folk, så er de pirater. Det lyder sådan lidt Empire, øh, Age of Empire sagt det der med sådan, du ved, de går op til Murlolo, og så, <laughs> ja, præcis og så skifter der trøje fra blot til rødt, <laughs> så <sådan. laughs> Og det er man var sådan en snæv reference. <laughs> Æh, men, men, men jeg synes faktisk, at øh, altså, det, det giver jo mening, at når man tænker på, hvor godt de arbejder Mm, altså hvor meget de rent faktisk passer på deres mm. folk. Det sådan, yeah. Altså så længe du ikke gør noget af det, hvor vi hiver hatten af dig, yeah. så, at sige, så, så bliver det, så, så det meget fedt, så ser frem til samarbejdet. Ja, yeah, det er også det, det, er, altså, det. er sindssygt godt. Fordi det kan jo være en bragende case af Stockholm. Stockholms syndrom, men det kan jo også bare være, fordi det er fedt at være pirat. Altså, det kan være, når fangerne bliver bragt ned under dækket øh, på vej til fangehullet, så kan det være, at piraterne lige prøver at sælge ideen, du ved, så okay, godt, derovre i køleskabet, I tager bare rom, som I har løft. Øh, derovre, vi har nogle fat boys, I chiller bare. Vi har både forbold derovre, om onsdagen, der spiller vi paddle, og <laughs> altså, jeg, jeg, ved det ikke. Nej, men altså, det er også igen, fordi du bliver en del af et stort foretagende. Altså, det der med, der er, er 50.000 andre, man ved, at har fået lavet en corporate video, den lugter måske lidt af Scientology, hvor man tænker, at det er lidt for poleret. Der er et eller andet, der, <laughs> ja. er et andet, der stikker under her. Ja, men det lyder meget hyggeligt. Men det lyder også ja. meget fedt, altså, ja. præcis. I hvert fald så vokser besætningen yderligere i, den, i både den røde flåde og i den her konfederation. Og i 1809, der kidnapper de blandt andet en gut, der hedder Richard Glasspool, som arbejder for The East India Company. Og okay. de holder ham fanget i fire måneder, inden de sætter ham fri. Han er bare ikke så overbevist af det der bofod, hvor uh, Men han fortæller, at, uh, altså, at i, her i 1809, der er der over 80.000 pirater i Tjensis Og Okay, det er også noget en ekspansion på meget få år. Ja, det går pænt stærkt nu. At to år, så er de lige 30.000 mere. Ja. Og man skal sige, at det er jo estimater, det her. Oh, øh. jo, jo, jo. Så det er jo ikke til at vide med, med sikkerhed. Og det kan også være, at eftertiden måske lige har blæst det en lidt lille op. smule op. Ikke? Men, jeg vil sige, at jeg var imponeret, hvis det bare var en tiendel. Ja. Altså, ja, ja, ja. ærligt. Det er også det. Altså, det virker <laughs> det, det helt fucked, det der. Men øh, på det her tidspunkt, der kan det kinesiske kejsedømme altså, heller ikke rigtig længere bare se til. Altså, de har sendt sådan lidt krigsskibe på banen for at holde nogenlunde styr på piraterne, men de har ligesom haft tanken om, at nå, nå, de er ude på havet, det skal vi ikke gøre så meget ved. Nej, hvorfor skulle vi gøre det? Ja, altså kejsedømme har haft lidt den samme med det over for piraterne, så mange husejere har til myre. Ikke? Altså, så længe de er ude <laughs> i haven, så går det nok, men når de kravler op af afløbet ude på, på badeværelset, så er det fremme med ikke? Øh, og det er ligesom det punkt, som King-dynastiet er, er nået til nu. For piraterne sejler op og ned af deres afløb, altså floderne, ja, ja, ja. Øh, og ejer store dele af kystbyerne nu. Øh, de vil vokse til en størrelse, hvor de udgør en reelt trussel for dynastiet. Ja, det er sådan, magt. hvis de går i land, så er vi fucked. Ja, det er det. Fordi så er en fucking her. Ja. ja, så i 1809 der bliver det givet ordre til, at pirat skal sættes op, og de her skadedyr, de skal bekæmpes. Øh, jeg ved ikke, hvad der er en pirat -lockedose. Måske... Har rom. <laughs> ja, er meget stor... Rom og en og så en, et, ja. en stor et, papkæs, et æble, sådan, så du ikke får skøb Præcis, en stor papkasse sådan en pind og sådan en snor. <laughs> Free booty, harr! <hearts>, <laughs> Husk lufthuller. Ja. Men den kejserlige flåde de opruster ret voldsomt, og gør sig klar til at genvinde det kinesiske hav fra piraterne. Ja. Og i marts 1809, der angriber kommandør Sun Quan Mu en lille gruppe af pirater ved Davanshan øen og de her pirater er i voldsomt undertal. For, øh, Sun for første gang i ja. flere år. Ja, og det var fordi, de spredte sig jo lidt ud. Ja, og det altså smører nogle... tyndt på det. Altså. Ja, ja. Du kan stadig se brødet igennem smøret. Det er det. Ja, ja. For øh, Sun Quan Mo, han, øh, har over 100 skibe i sin flåde, og de her pirater har to eller tre. Øh, noget i den stil. Og det er også den, altså det, du, er nødt til, at, du er nødt til at sprede den ud, så det er tyndt so fondsaft. Ja, men for det er ellers ikke... kan du ikke tage dem. Men jeg ved ikke præcis, hvor mange de har, fordi den kilde, jeg har det for at beskrive det som en håndfuld. Men det er jo ikke ligefrem, altså, der kan, der kan ikke være mange krigsskib i en håndfuld. Lad du kan ikke skrive krigsskib som håndfuld. Nej, du kan lige så godt sige to teskefulde. <laughs> Præcis. Men øh, Sun Kornmo han øh, kaster sig glupsk over de her stakkels pirater, og de her gutter, de må hurtigt indse, at de har brug for hjælp, hvis de vil undgå at lide en meget våd død. Ikke? Men det er også første gang, at de rent faktisk har, altså han formentlig har haft følelsen af at have et overtag ja, ja. de her pirater. Og det er jo bare, fordi han har øh, lige så ambushet en meget, meget lille gruppe af pirater øh, herude. Ikke? Men de sender bud af sted til Qingxi og på den her konfederation om, at der ligesom er nogle kejserlige bøller, der driller helt vildt. Øh, jeg tror, den måde, de sender bud efter hjælp, det er ved at sende et skib væk fra deres slag, for ligesom at hente hjælp. Så er nu kun én tilbage. Øh, ja, jeg kan bedre lige billedet af, at de har sådan en form for bat-signal. <laughs> <laughs> der er sådan Jolly Roger. Og, sådan. og så kan hun stå med kikkerten sådan, der er brug for hjælp. <laughs> Men uanset om det er en messenger eller et bat så, så snart den her besked er nået frem, så drager Ching og hendes mand slash stedsøn afsted øh, med en mindre del af den røde flåde for at møde den her kejserlige general i kamp. Og jeg ved ikke præcis, hvor mange skibe, men jeg vil gætte på, det er sådan to-tre håndfulde og fire spiskefulde. De, øh, de <laughs> spiskefulde skib. <laughs> ja. er Fordi at øh, i, den her, i de her håndfulde, der, øh, der har de skibe med både fra den røde flåde, men også fra det, der hedder den hvide flåde. Ja. Øh, og de er under kommando af henholdsvis øh, ham af Chung Po, og så en gut, der hedder Liang Bao. Og Cheng øh, Shi, hun giver ordre til, at Chung Po, han skal tage omkring 10 skibe og angribe den kejserlige flåde fra fronten. Altså sejle direkte imod den, så sådan en game of chicken på en eller anden ja, måde. Ja, ja. Og øh, to af Chung Po's øh, skal så tage resten af de røde skibe og flanke den øh, kejserlige her, ja. så de først omringer ham her. Song en og, øh, som han... Ja, altså, så de omringer flåden fra tre sider. Ja, tak. Og øh, når ham her, Sung Quanmo, han så prøver at flygte med sin flåde, så skal den hvide flåde ligesom forfølge ham og så ødelægge resten af skibene. Ja, det er også bedst, at det er mens de flygter, for det er de hvide, de best. bedst. Ja, det er det. Ja, præcis. <laughs> og det lykkes. Hele her slag, det tager et par timer, øh, før den kejserlige flåde ligger i ruiner, og mændene i den kejserlige tjeneste ligger og plasker rundt i vandet som børnehaveklassebarn uden badvinger, ikke? Øh, og igen så udnytter Ching Shi muligheden for lige at få nogle nye gutter med på holdet. Ja, selvfølgelig. For hun tilbyder de overlevende, om de ikke lige altså vi lader være med at straffe ja. hvis I tilslutter altså, vores klue. Altså, wo -o -o -o, og sådan noget, ikke? Øh, øh. Og det siger de fleste af de her flodsoldater faktisk i år. Jo, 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 jo det, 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 det kan vi godt. Og øh, inden længe, så står de alle sammen under dækket og spiller vodafodbold alle sammen. er for hyggeligt. Ja, og med det, så har dynastiets flod altså mistet omkring 100 skibe, en masse mænd og lidt et ret voldsomt nederlag. Ja, det er også bare, det ser dumt ud. Ja. Det ser fandme dumt ud. Ja, også fordi bitterheden bliver også lidt forstærket i den her Adams æbleagtige tilgang, hvor det er sådan, du ved, hvis du er blevet skudt i seng, så sidder du ikke nede under dækket og spiser kobber toast. <laughs> Jeg gider fandme ikke mere. Nej. Kæft, det anden gang, vi lavede en rift på et par uger, mand. <laughs> ja. Men det er rigtigt. Altså. Ja, men sejrsrusen, den varer ikke længe. Fordi i øh, juli, der svarer den kejserlige flåde så igen på det her nederlag. Og på to totalt sådan supervillain-agtige så er det igen her, ham her, sådan øh, Son Cuomo, der er med til at lede den kejserlige flåde. Altså, fordi det lykkedes ham åbenbart er, at slippe væk, Ja. Øh, fordi ligesom i marvel så hvis du ikke ser livet, så er han ikke rigtig død. Nej, det er sådan en Willy striker ting hvor han sådan, ja, han er i fængsel, man skal nok komme tilbage. Ja, lige han kommer tilbage off-screen, ikke? Eh? Ja, lige om lidt, så kommer Luke. Han, Luke Cage, han render rundt, og så lige pludselig, så får han bare en flad af sin bror. Ja, det, er det, det Ja, ja, selvfølgelig. Og øh, han engager altså den hvide flåde uden for byen Chuhai, og der er ikke meget <laughs> at sige Chuhai over, øh, fordi han udslætter stort set hele den hvide pirat. Det er fordi, de starter med at flygte. Kæmpe, <laughs> kæmpe taber move. Kæmpe taber move. Ja. Øh, han dræber også ham her kaptajn Liang Bao, øh, oh. men til gengæld, så koster det så også den kejserlige flåde 25 skib og deres brigadegeneral. Øh, så de lider også lidt. Men, det, det går ondt. Men til gengæld så har de så også udryddet hele den hvide piratflåde. Ikke? Okay. Det Hold er op. selvfølgelig lidt et slag i nyhånd for den her konfederation at Ej, miste den hele den hvide flåde i et slag. Øh, I starten er det også lidt svært for dem at fat står der. Øh, jeg går ud fra, at de sidder der sådan seriøst, så er de ikke de hvide flag i masten, de er jo hele tiden givet op. Altså. <laughs> men øh, det pisser også. Chiang Shih i dag det her. Så i august måneden efter, der beslutter hun sig for at svare igen de blå og røde flag, de skal være endnu rødere. Ja. Og hun planlægger simpelthen et mega raid. Og det er kilderne beskriver det som gigantic raid. <laughs> og det, Så det er dem alle sammen. Ja, det er ja. Mal det er Moldenkår, det er Onyxia, det er alle raidsene for samme tid. Ja, tak. Æ, og de vil simpelthen ramme nogle af de kejserlige nervecenter lige på, og meget, meget, meget hårdt. Ja. Chung Po, han får besked på indstillet på Dongguang, der er egentlig i storby i Guangdong. Ja, ja. <laughs> så det, det er to ord, der bare bytter rundt. Ja, tak. Øhm. Den sorte flåde, den anden største konfederation, får besked på at have omkring byen Shunde, og så vil Shi tage sin egen personlige eliteflåde mod øh, Xinghui for at rasere alt, hvad hun kan der. Så hun har ligesom sin egen lille flåde. Så de sætter simpelthen ind tre steder? Ja, og det bliver et fucking blodbad. Okay, øh, shit. Den, den sorte flåde, de øh, sejler op af Perleflådet mod Shunde, og på vejen der raserer de alle landsbyer, de kommer forbi over en periode på seks uger, der dræber den sorte flod over 10.000 mennesker i fuck, de her byer. Fuck, det er mange mennesker. Ja. Øh, og Chung Po lader også øh, kanonerne øh, rase og udsletter en by tæt ved Humen, hvor han dræber over 2.000 mennesker i kanonbobblemanger og efterfølgende sådan... Og øh, men de er også, igen, de, de, lige nu der, sætter de også bare, sender de også bare signal med, don't fuck with us. Ja, altså der er ikke så meget som kakelagt, der de steder, hvor konfederationsflåder har kigget forbi. Oh, altså, nej by efter by bliver overfaldet, brændt ned til grund, lokalbefolkningen bliver kidnappet, måske gjort til pirater, uh, alle værdi blev plyndret og så videre til næste by. Ikke? Ja, ja, ja. Og i slutningen af september, der kaster Ching Shi anker med sin personlige flåde ud for byen Tangshu. Hun har over 500 skibe i den her uh, personlige flåde. Og det er også en stor personlig flåde. Ja, ja. Uh, og inden længe... Og det er stille og roligt, sådan, uh, 120 gange så stor som Blackbeards. Ja, ja. Og inden længe, så kan hun selvfølgelig også sejle derfra med en rygende ruin i, i baggrunden, ikke? Ja. Dagen efter, der får på ordre på at rasere byen Chateng, hvor han tager over 400 civile til fange. Ja. Og to dage senere indtager den sorte flåde så byen øh, Jigongxi. Øh, langsomt, men sikkert, for de her tre floder ligesom kæmper sig vej op ad den her perleflod og længere ind i det centrale Kina. Ja, ja, ja. Men samtidig så er den kejserlige flåde også i gang med at opruste igen. Øh, fordi de har ligesom slikket sårene, og igen så er han her, <laughs> Sun Kuomo, genopstået fra de døde. En tredje gang nu. <laughs> tredje gang. Øh, nu har han åh. fået en me metalplade i hovedet, ja. det Ja, det er the revenge, det her. Ja, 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 Æm, han er klar til at slå igen mod de her pirater, og den her gang, der er de ud for byen Shawan, og igen for hans stokkebryl af Jings strategiske evner. Okay. Æh, faktisk faktisk er det præcis den samme fælde, han går i, som han gjorde første gang. Ej, det er også knivtangen igen, mand. Ja, Æh, med at de ligesom flanker ham, omringer, og så nakker ham, når han stikker af. Så han er sådan lidt en marvelskurk, der bare bliver besaget på den samme måde igen. Sådan, ej, er det også kryptonit den her gang? Hvad øh, fanden, så viser det sig bare, du du er pisse stærk. Hvor er det irriterende her? Nå, du er også skudsikker den her gang, eller hvad? Nå, okay. Nå det har jeg glemt jo. Nej, dumme mig, mand. Det være tre år siden den sidste film, den kom jo. Ja, præcis. Ej, nej, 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 nej. Kæft, det er dumt. Ja, men jeg er også ret sikker på, at du ved, han ligger ligesom at plaske rundt i vandet bagefter, og har sådan nævnt i vejret, sådan, I'll get you next time, pirates scum, ja. Men øh, det her nederlag, det bliver droben for det kejserlige dynasti. De indser ligesom, at okay, vi har ikke styr på den her situation. Det er sjovt, at det er sådan 400-500 skibe inden, at de er sådan, nå, ja, nå, nå, så det kan vi ikke finde ud af allerede. Nå, okay. Nå. Så øh, de begynder ligesom at ses om efter nogen, der måske har lidt bedre styr på det, og som kan hjælpe dem i kampen mod det, de kalder for udlandske barbarer. Nå, så nu ringer de. Ja, øh, derfor så får de også hurtigt en håndtrækning fra sådan en lidt uventet kant, nemlig fra portugiserne. Ja, fordi portugiserne de ejer på det her tidspunkt byen Macau. Ja, ja, ja. Og øh, blandt andet så har de tidligere haft problemer med Tsinghji og hendes flåde, og de har også været flere sådan, slag mod dem. Blandt andet fordi Chung Po på, det, øh, på et tidspunkt simpelthen altså, tog en gruppe munke i Macau under sin beskyttelse, øh, og så udnævnte sig selv til at være deres messias. Det er de vel noget af B-plot? Ja, lige at smide ind her en ja. time. Og 10 ind i podcasten. Ja, og jeg, jeg har ikke mere på det. Okay, sygt ja. nok. Men øh, det har i hvert fald... Det har Nå, hvad lavede du så sidst sommer? Yeah, you ain't gonna believe this shit. <laughs> Men det stunt har i hvert fald fået portugiserne til at frygte, at Chung Po og Ching Si er ved ligesom at prøve at køre sig selv i stilling. Det er sådan en sægt ting. Ja, det, de har, de til at også at overtage sig. magten i Kina og vælge kejserne af tronen måske. Ah, og der vil de hellere have the fangs. Ja, øh, og i... September 1809, som en del af det her mega-raid, der er piraterne så også overfaldet i et portugisisk handelsskib fra Timor, hvor de har øh, dræbt alle ombord. Så portugiserne også vil være ret trætte af, af Ching-Chi og hendes tur op og ned af den her øh, perleflod. Så sådan 500 kinesiske royale skibe er rådet i sving, og så er der et portugisisk, og ja. siger, så er portugiserne sådan, fandme, not ja. on my watch. Nej, du har også nakket vores munke. Altså, Hvad fanden <laughs> laver du? Ja. Han, han har trods alt ikke gjort den til pirater. Nej, de var det kunne også være rimelig fedt. Endt. Munkepirater, og det er fedt nok. Ja. Armen Det er smart, fordi... Halleluja! Ja, det, var også, fordi det ligner et sted, hvor, hvor altså, det er ligesom en ræde, den kan sidde yeah. på. det er meget smart, du kan dække med en bandana. Ja. <laughs> så er det blevet så skoldt. Ja, det er sgu meget fedt. Ja. Men øh, derfor så udsteder portugiserne altså en ordre om at lave det, som de kalder for en straffe mod piraterne. Altså simpelthen... Nu tager vi jer. Nu tager vi jer. Ja. Tag ud og find dem. Gør gengæld. Og øh, i den her ekspedition, der er der tre skibe, som er armed to the teeth. Tre? Ja, men, de, men det var tre. De er kæmpestore. Men det er stadig tre. Ja, men, det kommer ikke til at gøre nogen forskel. Nå, okay, de, okay, okay. de, de er rimelig hardcore. Lad os okay, sige. Okay. ja, de er fordi vi har... det øh, er dreadnoughts. Ja, vi har skibet prinsesse Carlotta, der har 16 kanoner og 100 mand ombord. Vi har øh, Belisario, der har 18 kanoner og 100 mand. Og så har vi Leao, som har 5 kanoner og 30 mand. Og det er jo ikke sådan, at øh, det her raid, at det består af alle i hele konfederationens flåde. Det er jo, hvad kan man sige... Det er en, en, speciel operation, det er frømændene. Ja, altså det er jo sådan nogle striking Party. Uh -huh. parties, ikke? Øh, så de har, øh, portugiserne sender altså godt 40 kanoner afsted og 200 mand Og derudover så har britterne også sendt et skib med For lige at støtte op om det her portugisiske tæskehold øh, Og de drager sig altså afsted i 1809 for at finde den her kinesiske piratflåde Og de skal ikke rigtig bekymre sig om at finde øh, Nej, for de er jo piraten. fucking overalt jo Ja, også fordi piraterne, de skal, de skal nok finde dem Lassist. Jo jo, men det, altså, selv, hvis, selv hvis der er røget 100 skibe i svingen ja så er der jo stadig sådan 70.000 pirater. Jeg vil gætte ja, følge de rygende ruiner. Altså. Ja, eller du ved, kig ud. <laughs> Bare kig ud over havet. Ja, men øh, få dage efter, der bliver de her tre skibe overfaldet af en mindre gruppe pirater, som ikke rigtig når at gøre nogen stor skade, fordi at det lykkedes portugiserne at skræmme dem væk med deres kanoner. Ja. Og nu ser jeg tre skibe, og du tænker måske, var der ikke fire? Var der ikke også et britisk skib? Men det er simpelthen fordi, det britiske skib, der havde tilbudt sin hjælp, de tog ikke lige med alligevel. Nå, de blev øh, hjemme. De ville hellere blive hjemme i Macau, fordi de fandt ud af, nå, er det den røde flåde, vi er oppe imod? <laughs> nå, så vi skal slås slås også. <laughs> Nej, så tak. vil vi hellere sidde her og spise og biscuits. Og, og, drikke. og drikke nogle Singapore slings og have det lækkert. Ja. Ja. Øh, dagen efter, der bliver øh, på det portugisiske skib, Liao, så også overfaldet af 16 mindre piratskib, og de undgår kun med nød og næppe at blive bortet, simpelthen fordi otte mænd ombord på det her portugisiske skib begår mytteri mod kaptajnen og tvinger ham til at sejle tilbage til Macau. Ja, okay, det var, en, det var et meget sådan kort altså, party. Ja, ja. ja. Øh, tilbage i Macau, der får kaptajnen så lige kommandoen igen og skrotter hele besætningen, og så sejler han så ud igen, ikke? Okay. Så, øh, Nyt hold, nyt hold. Nyt, nyt hold. Den 5. september, der har den samlede portugisiske ekspedition så sit første rigtige sammenstød med Ching Shih's flåde, da de pludselig ranger ind, øh, ind, i Chung Po og den røde flåde. Og Chung Po's flåde er på godt 200 skib, mens... Mod det, tre. de har tre. <laughs> det det, jeg siger. Du kan have nok så mange kanoner, ja. de er tre. Til gengæld så er portugiserne meget, meget større, og de har mange, mange flere kanoner. Okay. Øh, og meget større kanoner. Og det løser faktisk portugiserne at springe store dele af Chung Po's skibe i luften, inden Chung Po må tage benene på nakken og flygte fra mens han er sådan... Ah, så der er også noget i forhold til sådan, hvad man siger, effektiv range. Altså ja. hvis du har en stor, et, et stort skib med nogle effektive kanoner, ja. så kan du måske nå at ramme dem, Og jeg har inden en, de kommer jeg har en i idé om, at det er fordi, at rigtig mange af skibene i øh, Piratfloden ikke nødvendigvis har kanoner på heller. Ah, ja. Ja. Okay. nogle af dem har selvfølgelig... Det en blomsterbåd men, det ikke <laughs> En damper. En juledamper. <laughs> ja, i princippet. Men uh, Chung Po, tager benene på nakken og flygter derfra, mens han er sådan, åh, oh, jeg skulle aldrig være blevet pirat. Hvem fik mig overtalt til det? Der uh, det om ikke. nogen, der gjorde. Nej. <laughs> the Paris Life chose you, Præcis. Og med den sejr af hus, der beslutter kineserne og portugiserne så, så for officielt at slå pjalterne sammen for at forstyrre på den her pirattrussel, uh, som Ching og hendes konfederation, de ligesom udgør. I november, der beslutter Ching Shih og hendes flåde sig så for at trække sig øh, fra Perlefloden og sejle ud i det åbne hav igen. Så de slår anker ved det, der hedder Lantau-øen i tungtung bugten for at få repareret deres skib og få styr på deres mænd og sådan noget. Altså, ikke for noget. Nu, nu, er vi gået fra, at jeg er imponeret til at tænke, er det lidt en wish flåde vi er ude i? Altså, fordi det virker som om, at, at, at de er bare stærke i tal. Ja, de har rigtig, rigtig mange. Øh... Men det er, nogle, det er lidt nogle... Jamen det er som... Pillerødende pramme, de har med af os. men jeg har også lidt en idé om, at det er fordi nu, der møder de for første gang organiseret modstand. modstand. Organiseret modstand, fra, fra, modstand. fra, nogen, ja, ja, ja. der har rimelig, rimelig voldsom, voldsomt isenkram, især portugiserne, hvor den kejserlige kinesiske flåde, deres isenkram ikke... De angriber mest bare lige for at snakke med dem. Ja, ja. altså de er, ikke, de, de, har, de er ikke på samme niveau. Nej, okay. Øh, og det er ret tydeligt også, at de har encounters med både den kinesiske, men især den portugisiske, flåde har sat sin spor. Så der er nogle sår, der skal slikkes ind okay. i den her bugt. Men freden var ikke så længe, fordi den 8. november, der ankommer der seks portugisiske øh, skibe til Tungtung-bugten. Og de kan jo godt se, at ching og hendes mænd, de ligger inde i bugten og forsøger at komme til hægterne. Ah, det er træls. Og derfor så ligger de så bare på ydersiden af bugten, ja, og bliver sådan en blokade, der forhindrer dem i at flygte. Og den 20. november, der bliver den her portugisiske blokade så udbygget yderligere, da der ankommer 93 skibe fra den kejserlige kinesiske hær. Ja, ja, men det er bare sådan nogle små det lige meget. Ja, ja, men det er selvfølgelig underledelse. Ja, vores, vores gamle en Kwang Mo. Det er hans fjerde, altså resur <laughs> en resurrection. ja, det er også der, hvor det er sådan, okay, nu begynder de her sequels at blive lidt langt ud. ikke? <laughs> ja, ja præcis. Og øh, det kan også være, at han er blevet klonet. De er nødt til at gå avatarvejen vejen for at bringe villain tilbage. Ja, ja, her. Og, det, er hans, det er hans bror. Det er ja. hans evil brother. Evil brother. <laughs> <Motu>. <laughs> <Moon -korn> Mo 2. Moon Kwang Mo. ja, præcis. Men øh, Ching Si, Chung Po og resten af slænget, de forsøger flere omgange at se, om de kan sejle igennem den her blokade ved bare simpelthen hende tons okay, altså, øh, det er modigt. Ja, men det er fordi, altså, de er langt fra firepower nok til at måle sig med de her store portugisiske krigsskibe. Okay. Men det lykkes dem ikke rigtigt, fordi vinden ikke er så stærk herinde i den her bukke. Altså, de er simpelthen ikke nok for fart nok på. Nej, så de, øh, de kan ikke få hastighed øh, hastigheden højt nok op. Nej. Øh, under Og det de det skal have på 88 miles an okay. hour. <laughs> så rejse tid til, at de ikke tr træffer den her beslutning. Præcis. Ja under det her forsøg, der lykkes det piraterne at nok et skib fra den kejserlige her, hvor de dræber alle 74 mænd ombord. Så det er sådan lidt en mærkelig situation, fordi der sker ikke så meget. Det er meget en stalemate på det her tidspunkt. Ja, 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 men det er også igen, de kan ikke flygte nogen steder hen. Og portugiserne, de er jo bare interesserede, fordi de er sådan, jamen, alle deres ledende figurer er derinde. Ja, ja. Vi ligger bare så her vi, og venter. Der er ikke nogen grund til, at vi... Altså, Nej, nej, vi skyder om bare, når de kommer for tæt ja, på Ja, ja, præcis. Altså, det er perfekt. Ja, også fordi portugiserne er ikke rigtig villige til at sejle ind i selve bugten, fordi deres skibe er for store og for kluntet til I rigtig at kunne klare sig derinde. Ja, de stikker formentlig også en smule dybere end de der kineser både der. Ja, og den kejserlige her kan ikke rigtig komme tæt nok på, fordi at de vil ikke sejle ind uden at have supporten fra oh, Nej, nej, øh, portugiserne. Ja, nej, på den måde, så er der, der, er mange ting at tage i. Ja, og den her stillstand, den pisser vores supervillain, Sun Quan Mo, øh, i dag. Nå, han vil gerne hæve, øh, ja. nu. Faktisk så meget, at den 28. november, efter en uges togtrækkeri, der øh, inddrager han 43 af de kejserlige skibe og laver mom til det, der øh, hedder ildskibe. Og oh, yeah. er jo præcis som det lyder. Altså du tager et skib, så sætter du ild til lortet. Og så afsted. Og så når vinden står rigtigt, så sender du det afsted mod fjenden for at brænde der skib. Det er sådan en fjernstyret bil, bare i stedet for at der flammer op ad siderne, så er der, ja, flammer op ad siderne. Og øh. det er ikke fjernstyret. Nej. <laughs> altså du smider, en sten, du smider en sten på speederen, og så er afsted. Ja, ja, Og typisk så er de jo også lastet med eksplosiver. Så det, og, hele ideen er, at, at hvad kan man sige, at skibe generelt set er kluntet, i, hvis der ikke er særlig meget hav, eller hvis der er en ret stor flåde. Mm. Fordi det ene skib kan sætte til det andet skib, som kan sætte til det tredje skib, som kan sætte til, til det fjerde. Ja. Og så lige pludselig, så har du bare balladen. Ja, så det er et ret voldsomt våben, men det, det, er også enormt, Især hvis du har mange af dem. Enorm badass, fordi du går lidt viking burial på den på en eller anden måde. Ja, ja, og oh, men det, det, er noget rigtig peste der. Ja, så han sender de her flydende Sankt Hansbål afsted mod Qingqi -chi og de andre pirater i chung bugten -chi og de andre pirater, det er sådan lidt... Uh... <laughs> Peter, de har nu kopier. <laughs> Det lykkedes heldigvis piraterne at få flyttet deres skib udenom de her brændende både, som sådan en frogger spiller. <laughs> Men, og da de her ildbåde så strander, inden de bare videre ja, ja. ind i bugten bag dem, når de så ligesom strander derinde, så trækker piraterne dem op, og så slukker de branden og høster træet til at reparere deres egen skib med. Smart. Ja, og de her ildskibe, de bliver så sendt afsted hen over de næste to dage, og faktisk så den 29. november, der skifter vinden. Øh, og det betyder <laughs> faktisk... Det var fra lige pludselig. Ja, lige pludselig. Så og der og så de sender et skib afsted, og så hvad fanden? <laughs> og så kan de... <laughs> så en kort må han sender to skib afsted. Og så kan de ligesom se, at de vender om, og glider tilbage mod den kejserlige flåde, og rammer to af hans egne skib. Og han kan bare... Altså, jeg, jeg forestiller mig billedet, det er sådan, du ved... Ja. Han sender dem afsted sådan... <hahaha> hvad, hvad fanden er hvad, det der? Hvad, hvad, hvad fanden er nej, det? Nej. Og så helt helt lortet springer i luften, så kan man ligesom høre, I'll get you next time, pirates ikke Ja, så ser det ud, som om han flyver igen. Ja. Shit, man. Ja. Yeah. Men det her skifte i vindretning, det udnytter Ching Shi og Chung Po så også Ja, for til nu er de jo nu kan de ja, dem bare sted. Så nu sted. bryder de igennem blokaden og ud af Chung, Chung og ud af det... Øh, Grebet ud, ud greb. Ud af det kinesi sydlige kinesiske hav, ikke? Yeah. Og undervejs, der ender de så også i åben kamp med den kejserlige flåde, og det lykkes dem faktisk at sende tre af skibene til Hades Bund sammen med 74 kejserlige mænd, Shit. Øh, mens de selv kun mister førmand og ingen skib. Det er bare folk, der falder over på. Ja, det er sådan en tsunami, der rammer igen, ikke? Ja, ja, præcis. Men selvom det lykkes mig at slippe væk fra den her bugt i så en sådan nogenlunde helt tilstand, så betyder det ikke, at lykken er ved at vende for Ching og de andre. det er også mentalt, der de også presset nu. Ja. Den 11. december, der rykker piraterne tættere på Macau, fordi de simpelthen ønsker at afgøre den her beef med portugiserne en gang for, anden, øh, for alle, ikke? Ja. De kaster anker uden for byen og er lidt sådan, jamen, så kom, hvis, hvis I vil noget, ikke? Og det vil portugiserne gerne. Og de vil gerne slås nu. Ja, fordi de angriber Ching Shi og Ching Po's flåde og rammer dem møghårdt. hårdt. Nå! No. piraterne mister 15 skibe, inden de vælger at tage sejlene på nakken. Og kort tid efter, der lider de endnu et nederlag. Fordi de viser sig sgu, at den sorte flåde, den anden største i konfederationen, yeah. dem kan de ikke længere øh, regne med. De kan ikke styre den? Nej. Er det, det, jamen det er jo... Det er jo stepson. <laughs> nej, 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 han er rød over ja, til det røde. Han sidder i den røde, ja. Det her, det er ham den anden, der blev kidnappet og gjort til... Altså, det er ja. fætteren. Ja, ja, ja. det er jo fætter, ja, fætteren. Ja, fætteren, men ja, adoptivfætteren kan vi vel kalde ham. Ja, ja, præcis. Ja. Øh, men det er ikke fordi, at den sorte flåde er blevet udslettet de er simpelthen bare... Ja, de er myteri. De er simpelthen forrådt for konfederationen, ja. og er gået over på øh, den kejserlige side i stedet for. Ja, fordi de også ved at være trætte, af siger hendes pis. Jamen, de har fået lovning på, at de vil blive frifundet for aldersforbrydelser, forbrydelser, hvis de forrådt deres ja, jamen, det er med, meget nej? klassisk. Ja. Så øh, det gør de, og det sætter jo bare endnu et skår piratglæden. Altså... Ja, der er sgu øh, ikke så meget at sige arr over de nej, her, det er ikke. sådan, altså, hvem en altså tog... Ja, altså, hvem havde troet, pirater ikke var til at stole på? Altså, ja. <laughs> folk som primært er i fordi de er blevet til det. Hvem Jeg havde troet, troet, at man men... ikke havde deres backup? Det er ja, ja, ja. fandme irriterende. Ja, det er skide træls. Ja. I januar, der kommer der så også et par konfrontationer mellem Chumpo og den, den her portugisiske flåde, øh, der koster endnu flere skiber, endnu flere mænd. Og det er som om den moral og fællesskabsfølelse, der havde i konfederationen, og især i den røde flåde, det langsomt begynder at løbe ud i sandet, i takt med de blodrøde røde flag, de bliver mere og mere røde af deres eget blod. Ja. Øh... er det som om, at når der er modgang, så er det svært at, ligesom at holde fanen højt? Ja. ja. Så den 21. januar, der begynder Chung Po og Ching Si at lade op til det, der skal blive the final battle. Flere og flere flåder fra konfederationen begynder ligesom at springe fra, i takt med, at kejseren begynder at tilbyde benådelser. Så det har bliver mere, mere, han er samtidig med med at hisse og aggressiv. Ja, aggressiv. Ja. Samtidig så, så, det her, altså, her pirat-power-couple, Ching-Chi og Chung-Po, de, de får ligesom samlet alle dem, der er tilbage i konfederationen i håbet om at få fjernet de her portugiser, der holder ja, ja. til på Lantau-øen. Uh, fordi på Lantau vil de igen kunne komme sig, piraterne, de vil kunne regroupe, de vil forhåbentlig kunne skaffe nogle nye forsyninger. Ja. Så de samler en flåde på 300 skib, 1500 kanoner og 20.000 mand, og samler, sejler mod Lantau til det, der skal blive det sidste store afgørende slag i dagens historie. 20.000 mand. Ja. Yeah. Fuck, det er mange. Det er fucking mange. Det er slet ikke nok. Det er slet ikke nok? Nej, de får fucking bøllebank. Altså, ikke sådan fanden. lidt bank, ikke sådan noget, af, oh, vi fik en lammer Nej, godt God gammeldags Crazy Daisies lavsmål. Nå, ikke? for fanden. Yeah, okay. Ja, fordi at uh, piraternes skibe, de har svært ved at manøvrere, udenom de portugisiske skibe, faktisk har portugiserne firepower nok til, at de, altså, de kan rain hell næsten over de, uh, over de kinesiske uh, skibe, fordi de bruger sådan nogle kanonkugler, der ikke bare fyrer gennem dit uh. skib altså med kuglerne? Ja. Eller ja, ja, med, der, med kæderne imellem? Ja, og der, der er nogle af dem, er der også eksplosiver inde i, så det er også eksploderende, ja, det rammer skibet, ja, ja. så du skal kun ramme dem én gang. Og det, er også, det siger altså også bare noget om, altså når du, når du altså, er stærkere på eksplosiver end kineserne. Ja. Så er du fucked up. Ja, jeg tænker, det er deres alliance med den kejserlige flåde, der vil sådan, nu skal vi se noget vildt, og det er sådan, Åh. altså, ligesom en James Bond-film, hvor Q, han er sådan, øh, ja, ja, ja. sådan øh, Mr. Bond. <laughs> jeg har faktisk været, været lige ved at gå ind i sådan en der, på et tidspunkt. E altså i sådan en slåskamp. Okay. Og jeg undgik det. Helt magisk. Et piratslag ude på en ø. Ja, øh, ja, i Randers. <laughs> øh, det, jeg tror, det var i 2. G eller sådan noget, hvor jeg øh, helt fuld ude foran en uh, Tante Olga. Øh, ah, altså, det er jo så... Ah, ja, ja, ja. ja. Øh, fandt, jeg snakke med en kvinde. Oh, uh have, -huh. Og så, øh, så kan jeg se, at hun har en uh, tungepiercing. Og så siger jeg bare, det er sjovt, jeg har aldrig kørt med nogen med piercing. Og så snæver hun mig totalt i gulvet. Hvor efter at der, hun, hun, har sluppet mit ansigt, så peger hun og siger, at min kæreste, det er ham der. Og mm. så står der bare den største stivide container derinde. <laughs> Åh <Ja. laughs> oh, nej. Og jeg er bare sådan... Hvad? <laughs> For jeg er jo bare en hippie med fedtet hår, og jeg tænker, nu får jeg... Altså, jeg får rundsmad, og han, han tæver mig, han slår Ej. mig ihjel, ikke? Ja. Det sker ikke noget. Nå? No. For, altså, jeg fuckede af, men han så ikke noget, åbenbart. Nå, no. okay. Og hun var bare sådan, hun tænker bare, jeg fucker lidt med ham. Nå? No. Men det var sådan, jeg nåede bare sådan at tænke, altså, nu dør jeg. Altså, han dræber mig jo. Altså, det, det er jo den naturlige konsekvens af det, jeg har gjort. Den bode, jeg har... Jeg har altså, sådan det. Det var ja, hybos. det var... Det, var, det var karma og hybris. No, når, det, jeg har livet passere på revy, Præcis. ser Dino nok, og så uh, kysse med en med tunge piercing. Det var det, vi nåede. Ja. Altså, det skal jeg lige sige. Altså, alt det der med Dino nok, det er først meget Nå, lidt senere. det er først senere. senere i Lauren. Okay. Ja, og det er sygt nok, det der. Nå. Fuck det. det ja, men, det, men ja, ja, ja. Så jeg ved præcis, hvordan de har haft det. Ja, ja. Bortset fra, jeg nåede jo ikke ind. Altså, han, han kom jo ikke rent ud. Nej, nej. Og han havde ikke, ikke eksplosiv kanonkugler med. Nej, men altså, those fists. Ja, ja, ja. Altså, han har krudtet på en anden måde. <laughs> han har <er> <laughs> på en helt anden måde. Fuck, mand, det var. Det var alligevel også en aften. Ja. ja øhm, så de er ligesom... De er rimelig fucked på det her tidspunkt, Junji ja, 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 og, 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 og Og Men på et tidspunkt, så lykkedes det dem ligesom at få en af portugisernes store bricks til stød på, øh, på grund på nogle skær midt i, i... Ja, så den står bare og, og balancerer på, nogle, på et rev. <laughs> ja. ja, og øh, der forsøger de så at se, om de, hey, kan vi nå hen og borde det her skib, dræbe ja, besætning, vi... og så bruge bricken mod dem. Ikke? Ja, ja, ja. ja. Øh, samtidig så, øh, så lidt lave den der wall fordi du kan også bruge det til at overtage bygninger i Age of Empires. Ja, du kan lige, du kan lige råbe op til dem, når du sidder mm. nede i din gummibåd og siger, Hallo <laughs> <laughs> mand, prøv lige at skyde på nogle af jeres egne, mand. <laughs> Kom Men... nu, I tør ikke. <laughs> <laughs> Kunne jeg ikke tænke at jeg at være Nej. <laughs> That's the spirit. <laughs> <laughs> det der kommer til at fortryde om 10-15 minutter, når vi border jer. Jeg er klar, at I gør. Vent og se, vent og se. <laughs> men det betyder, at pludselig, så bliver der både udkæmpet et slag på havet, men også inde ved land, hvor piraterne desperat forsøger for få adgang til den her brick, ja. mens besætningen, de står... Og, og skyder på og, dem. Og skyder jo. ned på dem. <laughs> ja, ja, ja. og, og forsvarer sig rimelig intenst, ikke? Samtidig så forsøger portugiserne jo også at få den her brick fri igen. Ja, ja. Og det gør de ved simpelthen at kaste ræb fra det her skib over på en anden brick. Og så, og så hive. Ja, så binder de simpelthen det her ræb fast på jødekrogen, og så var det tur på fremad. Altså, <laughs> <laughs> øh, altså, som om det er en bil, der har kørt fast Jeg skulle ikke sige, altså, du mangler bare sådan et, du skal have sådan et spil, ja. ligesom på en Jeep, hvor du bare kan hive. <laughs> Men det lykkedes for os portugiserne at få den her brick i vandet igen. Og da det sker, så indser Ching Chi og Chung Po simpelthen, de fucked, de fucked. at slaget er tabt. Nu de troede lige, vi kunne tage den her og måske lige vende slaget. Det er ude i container, han så det alligevel. Ja, ja det, er det, det. Løb. Ja, løb. Han løber ikke så stærk, han skipper leg day. Det, så det. Der er noget i, altså hans, hans, hans tyngdepunkt er helt andet. Ja, ja. Hans. Han skar jo helt elvet. Man rammer det night pizza på vej ud, fordi hans balance han er helt off. Og så er han lige tyllet, altså 16 som Han er ja. helt væk. Han laver den der, som Hulk i Avengers meget på, hvor han bare løber igennem bygningen. <laughs> du når at se ham. Du er 150 meter før du når at bare se ham hive ind de der metalpæl op. Det er ren ejerskab. Og det er sådan, de slipper op. Okay, sygt Ja, men øh, de indser ligesom, okay, vi er fucked. Han har set os, stige ud i Og så besluttede de sig for at flygte op ad en nærliggende flod, som man for smalt til, at portugiserne kan følge efter. Ja, ja, ja. Og, men dermed så er de også pludselig trængt op i en krog, fordi der er kun en vej ud af den her flod igen. Ja. Og derfor så ligger portugiserne bare en ny blokade lige udenfor. Ja. Og øh, det betyder egentlig, at en løbet er ved at være kørt for ching og chung eller løbet er nærmere sejlet, kan man sige. Æh, der går nemlig ikke længe derefter, før de egentlig overgiver sig til øh, kejser. Når de overgiver sig. Øh, kejsers flåde. Så fisen. Og man ved ikke hvorfor, men de her tab, de spiller nogen rolle. Ja, For i Piratkonfederationen, konf som nævnt. tidligere. Ja, den falder jo også fra hinanden. Ja, den er ligesom faldet fra hinanden efter den sorte flåde forrådt de andre, og ja. den hvide flåde er udslettet og sådan noget. Æ, og samtidig så har... Kejseren i desperation været mere og mere villig til at lave nogle rimelig fordelagtige aftaler for at slippe af med de her pirater. Om du bliver også, det er lidt ligesom, du spiller Heroes 3, ikke? og du lige pludselig ser, hvad fanden Teal er ude. Ja, ja, ja. Hvad fanden? Ja, <laughs> lige præcis. Hvad er det, jeg ikke ved? <laughs> ja, ja. Mm. og samtidig så stiger modstanden jo også mod dem. Altså portugiserne er med, britterne begynder langsomt at involvere sig i det her. Ja, de hopper lige på ja. nu, hvor de kan se, at nu er det favorabelt at være med. Den sorte flåde er blevet hyret af kejseren til at udslætte den. Den kejserlige flåde er efter dem. Og det virker til, at modstanden stiger, og sandsynligheden for at vinde bliver mindre og mindre. Så den 17. april, der sender Qing en delegation af 17 kvinder og børn til administrationskontoret i Guangzhou for at forhandle en overgivelsesaftale. Og den 20. april, der møder Qing Shi og Chung Po sig op ved Forungia med 17.318 pirater, 226 skibe, 1315 kanoner og 2.798 forskellige våben og overgiver sig. Ryger en fredsbong. Ja. Det er jo 420. Ja, på det her tidspunkt, der består Jingqis egen personlige flåde, altså den, som kun er hendes, den her ja. eliteflåde, den består af over 24 skibe og 1.500 pirater. Så det, det er ret vildt, det, den, øh. mængde, den mængde folk, der kommer for at overgive sig. Ikke? Og de lokale myndigheder, de overholder den aftale, som der er blevet forhandlet de her tre dage inden ja. Nemlig en aftale, som inkluderer, at Chung Po skal forfremmes til løjtnant i den kejserlige flåde. Jamen, perfekt. Og at han får lov til at beholde sin egen den personlige flåde på, på 20-30 skib. Nå. No. Hvilket svarer lidt til at give tidligere bandemedlem lov til at købe en shotgun, fordi han har overgivet sig. Men fair nok. Øh... Så er det sådan, Nå, ja, men den der kæmpe store, den der store BMW med tonet ud, den beholder bare. Det er, fint. <laughs> det er fint nok, den der er ikke noget suspekt ved. Nej, præcis. Nu ved vi i hvert fald, det er din. <laughs> <laughs> Chung Po og Ching -chi, de får også lov til officielt at blive gift. Altså tidligere, så har de kun været sådan en form for piratgift. Ja, ja. Og med, så, men, det er ligesom, du ved, altså jeg har en, jeg har en legepladskæreste. Ja, ja, lige præcis. præcis. De har været NK indtil nu. <laughs> Ja, det kender jeg godt. Ja. <laughs> Til alle, der sidder derude, der er under 25. Øh, det, var noget, man, det, det var noget, Det var netkærester. Det var noget, man havde inde på en side, der hed Arto, hvor at nogle gange så var man en NK, og så var det sådan 50-50, om du rent faktisk var kærester med en sød 14-årig pige ude for sending, eller om du var kærester <laughs> ja. med en gammel mand. Men jeg havde jo en NK i 14-A, som jeg mødte i ja, ja. At Vi var, vi var jo faktisk kærester, men vi var jo NK, fordi vi havde jo... Ja, ja. Altså, vi havde et, vores, vores parforhold, det foregik primært online. Ja, jeg, jeg vidste, hun ikke var en, en mand. Man jeg sige. har hørte det der, Mike Fonseca, han også stor <laughs> Kæft, jeg var, jeg var 13, <laughs> så det var, det var okay. Ja, nok, men øh, samtidig så har de også fået forhandlet ind øh, hjem, at øh, både Cheng chi og alle 17.000 mand under hende i konfederationen, de skal benådes og få lov til at beholde alt deres rov. Og oh, det er med også, altså, Jamen, så igen, altså kejseren har jo ikke noget forhandling. Altså jo, det har han jo. Vi slår ja. alle sammen ihjel. Ja, ja. Det virker også bare brutalt. Det er det. Æh. Og faktisk så får alle mænd også lige en goodie bag med hjem. Nej, rigtigt. Æh, med lidt svin, vin og penge. Nej for lækkert. <laughs> Pork belly. Ja, ja. Ej, for lækkert. Så alt er en rimelig god aftale. Æh, og det siger også noget om, hvor meget de gerne vil af med de her pirater. Jeg skulle sig, hvor irriterende det har været, at de var pirater. Ja. ja. Så ching si kan nu skabe sig et nyt liv sammen med Chong-Po, og øh, det gør de. De får en søn sammen i 1813 og får senere også en datter og lever sådan en relativt god tilværelse med deres piratpenge og hans løn inden for floden og sådan noget. Ikke? Ja, ja, ja. hun hjemme husmor. Ja, og faktisk så bidrager Chung Po øh, senere til at besejre den blå flåde som kommandør i den øh, kejserlige flåde. Og så der er lige et par stykker, der bliver hængende. Ja, ja, ja. ja Desværre så dør Chung Po i 1812. Fordi <laughs> han falder over bord. Ja, selvfølgelig fandt han fucking overfor. Under en storm. Ja, selvfølgelig. Var der en tsunami jo. Han <laughs> ah, det det, det min... dør på præcis samme måde som sin adoptive far. Ja, det var det, der skete for min ikke rigtige far, men sådan lidt alligevel far. Ja. ja. Og efter han stod der rykker Jingxi så til Macau, hvor hun åbner en form for kombineret casino og bordel, øhm, hvor du lige kan få en hånder, mens du har en god hånd. Ja, og, præcis. Øh, du kan få en fluffer, mens du flusher, og du kan, få, du, du kan få sex, mens du slår en sex. <laughs> Du bliver reddet i armen, mens du river den ene af ja, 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 Så på den måde, så ender hun lidt, hvor hun startede. Hun startede på en blomsterbåd, blev piratdronning og sluttede så som bordelmoder, ikke? Oh, jo. Og i 1844, der dør hun som 69-årig, omringet hendes familie. Og den dag i dag, der lever hendes efterkommer stadig af at drive oh, de her... Bordeldræfter. Casinoerne <laughs> ja, <laughs> ja, nok. Ja, øh, nej, altså kasinoer, kombineret casino og bordeller, det er stadigvæk deres øh, ting i Macau. Åh, oh, men den er god. Ja. Men, øh, det er et winning combo. Så man kan stadigvæk til en og opleve det aftryk, hun har sat øh, ja, du kan få i egen levende liv, hvis det er. Hæftigt nok. Ja. Men hun har også sat et stort eftertryk, især i, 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 Kina, hvor hun er meget populær i popkulturen. Hun har været hovedperson i film, øh, tv. Der er også mangaer, der er animes, der handler om hende. Og selvfølgelig så er der også en masse vandrehistorier, som ligesom går igen i, i befolkningen. Ja, ja. Og det er også det, der gør det rigtig svært at researche den her historie, fordi det er svært at skille med godt Hvad er en wife, man, wives tale, og hvad er faktisk dokumenteret historie? Ja, ja. så jeg har, jeg har virkelig, virkelig prøvet at sætte mig meget nøgternt på det, vi ved. Ja. Øh, og det, der ligesom er dokumenteret. Men der findes mange flere legender derude, som mange lytter måske også har hørt, og måske også lidt af det, der bidrager til, at den, den er blevet efterspurgt. Men hvor det enten er noget, som hun helt tydeligt ikke har gjort noget, som andre pirater har gjort, eller noget som måske er sådan lidt en, en fisk, der er blevet til en valg på en eller anden måde. Men det ikke? er jo også definitionen af en legende. Ja. Det er det der med, at der er sådan nogle overdrevet ting, når sådan nogle kujotters flyve, ikke? Ja, ja lige sådan, præcis. Ja, ja. Nå, ja. Men i hvert fald så formodede hun at blive en af de mest frygtindgydende og succesfulde pirater i, uh, i historien, og således fik hun også lov til at blive den første pirat, som vi dækker her i, i podcasten. Og, og altså kunne det have været en anden? Nej, selvfølgelig kunne det ikke det. Motherfucking shang Ja. Yeah. Og nu er den der. Fuck, yeah. en fed historie. Tusind tak, Peter. Det var så lidt. Fantastisk, mand. Hun skal jo selvfølgelig uh, indlemmes uh, altså på vores vandhusbarometer. Vi har vores fem kriterier. Vildskab, lovfaktion, indflydelse. og... Oh, oh. Extra spice. Det er præcis. Og det er Szechuan pepper i dag. Altså, den er, den er god, den er floral, den har masser af noter, yeah. den kan noget, der er kompleksitet, der er alt muligt lækkert. Og så slår den der også bare lige et i synet. Yes, det er ligesom at Hvis spille Flavius <laughs> Præcis, det er perfekt, mand. Prøv at høre, hvor vild er historien om Singsi? Jeg synes, ej. det er en solid niger. Ja. Hun er fucking vild. nej, hun er sgu en i min bog. Hun er sgu rimelig fucking vild. Jeg synes også, hun er rimelig vild. Ja. Øh. Jamen, det er en tier for mig. Jamen, Fordi, øh, altså, jamen det, det, jeg kan faktisk godt tænke Alene på man. tallene. Ja, altså. altså, det er jo ikke, det er ikke den sjoveste historie, vi har lavet, men hun er bare... Altså, hun er crazy. ud fra, den. hvor hun starter, og så det, hun ligesom opnår, altså, og at hun faktisk slår, hun formår at slippe okay godt fra det. Ja, ja, ja. altså, øh. det er sådan et, ligesom Folan, som faktisk jo også rent faktisk kommer ud af, ja. at, at hun slutter så ikke på toppen, kan man sige. Nej, hun bliver smidt Men, Men sig. der kan man ja. sige, det er netop lidt den samme, altså, hvad man siger, historie, ikke? Altså, hvor det, sådan, det, det starter helt fucked up, så, så altså, bliver hun jo leder. mm og så får hun alligevel forhandlet den sidste fredsaftale. <laughs> <laughs> altså det kan sgu noget. Ja, så, um, jamen, jeg vil også godt give hende 10, Det så der synes er 20 der. Ja, men præcis. Og så har vi selvfølgelig også altså også bare jamen, bare på tallene. Ja. Yeah. Started from the start originale started from the bottom now here. Ja ja. Historie. Nå men hvor sjov er historien. Ja, men, altså det er jo det er jo sådan det er tragikomik, meget mm. af det. Altså det, og det er, er jo, de, det er jo mere en historie om en badass end det er en ja, historie om ja, en om om et eller andet vanvidsmenneske, ikke? Ja, altså, um, jeg er på en solid, jeg er på en solid lige mellem 5 og 6, så det bliver en 6. Er. Ja, jeg vil godt give den 7. Perfekt. Så, så 37. Ja, ja tak. Så har vi så øh, altså uniqueness. Jamen altså chance, altså kvindelige pirater er der jo altså et håndfuld af sådan mm -hmm. igennem historien, men hun er alligevel også en en ret vild karakter, så vi giver hende en solid 8. Ja, det synes jeg hun fortjener. Det synes jeg også. Og øh, altså hun havde jo verdens største flåde, og dermed så bliver hun, ja, så, så bliver hun jo bare unik. Altså det kan vi jo ikke... Øh, til gengæld så gør det, når vi laver historien om Blackbeard, så bliver han bare <laughs> en lille pismyr i sammenligning. Ja, men præcis. Nå, men det kan man sige, det er jo noget med noget kulturelt, og der, der, der lider den her historie jo lidt under det samme, som, mm. som rigtig mange andre historier, vi dækker fra Asien. Nemlig det der med, ja ja, europæisk historie er lidt vigtigere. Det er yeah. det jo ikke, men Nej. det er det i, sådan, i, i, i vores kontekst. Det mm. yeah. altså igen, globussen den peger altid på Europa først, Ja. Yeah. Og, og, og den, navlepil, den navlepillende tendens har altså desværre været fremhastende igennem flere hundrede år. Yeah. Og, og, og selvom vi kan forsøge at gøre en lille smule ved at pille ved den balance, så, så gør vi det jo. Det er også det, jeg synes, altså. der faktisk var interessant ved den her historie. Det er yeah. det der med at prøve, altså, at når vi endelig skal dække en pirat, ikke at dække den klassiske karibiske pirat, øh, som alle de kender, ja, men, men kaste den over på... Øh, altså simpelthen vælge et andet fokus et andet, øh, En anden piratverden På en eller anden måde yeah, yeah. Og nu ved jeg også godt Nu bliver det meget arr Og pirater Og øh, papagøjer Og træbent Det er jo slet ikke sådan Det har været at være pirat i, i Asien okay. nej, Det er heller ikke sådan Det har været at være pirat okay. i Karibien Jo <laughs> ja, det Æh, men, Nej det har været Nej <laughs> men, øh, men Men det er jo den association Vi, ja, har. vi, er, vi er meget Of the Caribbean ja. Typerne ikke? Så, er Caribbean. Vi, så er vi Så oppe på 49, 49 40, ja. Og så har vi selvfølgelig også Jamen altså indflydelse jeg vil sige, det gav mig faktisk lidt nyk, at du siger det her med den kulturelle, hvad kan man sige, det kulturelle efterslæb, der kommer efterfølgende. Ja. Og så giver det mig... Ja, hel... så altså, at du kan gå på bordel og casino nej, samtidig. Nej, tid. jeg tænker, jeg tænker at den, i den kulturelle historie, altså det her med, at hun jo, at der er mange af der er film, der er alt muligt, ja. og hun bliver en populær karakter i popkulturen. Nej, det er mere, det, det mere casino- og bordeldelen, jeg tænker på. Jamen, det giver mig også lidt det giver lige et, et endnu et nøg opad, så jeg vil faktisk <laughs> sige, at jeg er igen på en, jeg er på en syver. Ja. Fordi jeg synes, hun har enormt meget indflydelse i den del af verden, Mm. Og så transcenderer den jo også hendes verden og kommer over i ja. vores i den forstand, at hun på tallene er den største. Ja, og hun er også med i Paris of the Caribbean, og det, det er da super fedt. Jo, oh, jo, oh, men det er ham der fra... <laughs> fra for <fra laughs> Rolling Stones også. <laughs> Nå, ja, Så. <Sådan. laughs> men hvis vi skal vurdere det <laughs> her, Keith Richards har haft stor indflydelse, <laughs> der vil jeg, jeg vil da også give ham en god syv. <laughs> jo oh, jo, ja, præcis. Ja, så er vi på 62. Ja, tak. Øh, og så har vi jo ekstra spice. Altså, okay, vi er begge to syv, ikke? Ja. Og så er vi på 63. Det er på 63. Ja, tak. Og så har vi jo selvfølgelig Extra Spice. Ja. Jamen. Altså, jeg synes ikke, der er så meget raffel om. Jeg synes, den er en tier. Altså, ja, fordi hun ja. synes jeg også. Hun, jeg synes, hun, er, hun, er, hun, er, hun, er for vild. Ja, det er hun. Så ender vi jo på... 83. På, på 83. Ja, tak. Til Ching Chi. Ja den asiatiske piratdronning. Og det synes jeg, det er velfortjent. Og den, det er også det er en, der er blevet foreslået mange gange, fordi det er bare en skidegod historie. Helt vildt. Og hvis du vil læse den i en meget kort version, så kan du læse den i vores bog. Altså, der står nok ikke noget nyt. Nej, øh. det går nok ikke. Der står nok meget mindre end det, du lige har fået nu. Men altså, igen, gå ind på vandvildlandsstory.com.dk-bog og tjek den ud. Det vil vi i hvert fald blive sindssygt taknemmelige for. I kan som sagt forudbestille, den udkommer simpelthen den 1. december. Ja. Og ellers så vil jeg bare lige sige tusind, tusind tak til, til Volt endnu en gang for at have sponsoreret podcasten. Det betyder enormt meget for os, det er, vi vildt er glade for at gå ind og tjekke Volt på deres app. Mm. Du har simpelthen få adgang til et hav af butikker, og du har simpelthen i bund og grund har du bare et stort center i baglommen, ja, når ja. du har deres app. Du har simpelthen the power of guys and girls on bikes. <laughs> altså, du kan simpelthen også, hvis det er du, simpelthen altså, også en måde at være ching -chi på, at sig, i stedet du for at have en flåde her, så har i have the power of the guys with the backpacks. <laughs> Præcis, altså nu har jeg lige siddet og set uh, trailer for de her uh, programmer med uh, Stephanie Gekko, yeah. hvor hun uh, fortæller, at hun åbenbart på et år har brugt næsten en halv million inden på Volt. Og det er bare for at sige, altså oh, hun er jo oh. the Ching chi of Volt. Ja, ja. Altså hun ruller 2.000 mennesker med rygsæk. Ja, ja. Men man kan sige, at hun er jo faktisk også på en eller anden måde opvokset på et bordel, det. Er sådan, Ah, og strikklub strikklub ja. Ja, ja men det var ja præcis så øh, alt er godt alt er godt <laughs> hun er en dansk hun er den danske Ching -chi. yep. præcis præcis det vil jeg gerne give hende ja præcis den går ud til dig Gekko det var det der manglede Ching -chi, at ja, hun fik sin egen podcast på Podimo men sådan det nej men uh, tusind tak for vold for at kaste glans på podcasten det er vi er vildt glade for og prøv at høre hvis du kan lide det vil du uh, høre her så gå ind og giv os en anmeldelse inde på uh, diverse podcast apps det ja. vil vi blive glade for. Ellers så kan du finde os inde på Vandvittig Værens Store Podcast på Facebook. Du kan finde os mm. på Instagram. Du kan blive medlem af vores lille lytter-community. Den hedder Vandvittig Fanside. Det er ikke noget, vi har noget med at gøre. I hvert fald ikke navngivningen. Mm. Men uh, vi er aktive derinde. Ja. Og der bliver altså delt memes. Der bliver lavet dank-numre. Uh, ja. Hvor du bliver klippet i smadret for alt muligt lort, du har sagt. Og ja. der bliver selvfølgelig også uddelt en, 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 en rig uh, hvad måske, uh, vifte af verbale bredsider ja. til mig. Der var blandt andet en, der fik øh, skrevet meget, meget hyggeligt her den anden dag, at øh, modsat en eller anden karakter, øh, så, så kunne jeg jo for eksempel, jeg kunne rent faktisk bruge min galopperende min inkompetence til at gøre mig sjov. Så det kan man også gøre derinde. Og det er da også morsomt. Ja, så, men ellers jeg går ind og, går ind og anmelder os. Det, vi glemmer at sige det, men det betyder faktisk meget for, øh, for podcasten, at folk de, de engagerer sig og går ind og, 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 og anmelder. jeg præcis. vil sige, hvis I lyst til at give os fem stjerner, så giver os fem stjerner. Hvis I lyst til at give os en stjerne... Så øh. skriv lige til os, så vi kan finde ud af, hvad fanden det er, vi går galt. <laughs> Fordi det er, mere, det, er det mest irriterende, det er ligesom at læse den ind i iTunes, at, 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 nu har I gjort det her i et halvt år, hvor man sådan, har vi? <laughs> jeg, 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 forstår, jeg, jeg, forstår ikke, hvad du mener. Vil du ikke skrive i stedet for? Præcis. Øh, hvis I har lyst til at give os fire stjerner, så giver os det, vi ja, ja, ja. hvis I har og lyst til at give os en stjerne, så gør det, det er fair nok. Altså sådan er det, det kan vi jo ikke gøre noget ved. Nej, men skriv lige til os alligevel, så vi ved, hvem jeg er og hvor I bor henne. <laughs> jeg skal til, hvad nu er det, der er en stor snabelag protonmail. <laughs> så, så kan vi ikke vide, hvem der. er. Nej, prøv at høre. Det er fantastisk. I er fantastisk. I er fede. Især dig, mand. Altså prøv at høre, Jette, som du sidder der i din stribe sofa, mm. Fuck mand, yeah. Endelig. Ja, yeah. tak for dig. Du er fandme sød, Jette. Du er så sød. Og ved du hvad? Jeg er ked af Henrik han skred. Altså, do, he don't know what he's missing. Nej, præcis, altså, man kan tænke derimod. imod. Ja, prøv lige altså lige tag det lidt sammen. Jeg ved godt, det, prøv at høre, jeg ved godt du har det, det er meget med studie og arbejde samtidig og sådan noget. Du har også fritidsaktiviteter. Ja. Men ring du... nu lige til mor, ikke? Ja, jamen, præcis. Du kan sgu lige nå det. Altså præcis. Sidder i Jørgensen din anden ende. Du ringer fandme aldrig, mand. Hvad fanden er det her for noget? Nå, nå. vi skal vist til af. Nej, hold op. Lad os blive med det her. Nej, fuck det lort. I må have det, som I ser ud. Sprøjt. Til vi ses Hej.